Ja. Vil du spørge mig? Det var, hvad vi betalte for pizza. Mobile pay, ja. Der står der. Tak. Værsgo, Linda. Ja. Hej. Det er jo et ret træt emne, så jeg tænker egentlig, hvad skal jeg starte med? Hej, jeg hedder Linda. Jeg har Nordic Custom Made. Det har jeg haft et lidt andet navn, men jeg har faktisk 10 års jubilæum her. Den første havde jeg det, i at have egen virksomhed. Og vi laver hjemmesider i WordPress. Vi laver også andet end hjemmesider i WordPress. Vi laver intranet, journalsystemer, mange store ting i WordPress. Noget af det, vi laver rigtig meget nu, det er elementersider. Tidligere brugte vi Visual Bakery, og har været rigtig, rigtig glade for det. Men elementer giver bare flere muligheder, og synes vi i hvert fald, det er lidt hurtigere. Og jeg synes bare, det kan mange fede ting. Så det, vi kaster os 120% over. Jeg ved ikke, emnet var virkelig, virkelig bredt. Det hed bare elementer. Så jeg har selvfølgelig prøvet at vælge nogle ting ud, som jeg tænker, at jeg vil gå ned i. Men hvor mange af jer har arbejdet med elementer? Der er også nogen, der aldrig har prøvet det. Jer, der har arbejdet med det, er det pro- eller gratisudgaven? Pro. Kan ikke lave webshop i pro. Kan man nu godt, men det, ja, jeg er helt enig. Og header og foot, og ja. Der er så mange ting, som er bare i broen. Så kaster... Jeg kan ikke lave pro på, når jeg skal kunne pro på, vil jeg så lige sige. Ja. Jeg vil også sige, hvis man kaster sig ud i at arbejde med elementer, så brug broen, fordi der er altså lige nogle muligheder ekstra, som gør, at det bliver lidt mere fuldendt. Hvad koster det? Det kan jeg ikke huske. 49 US dollars om året. Jeg har en af cirka 350 kroner. Jeg har ikke udviklet licens, så jeg ved det ikke. Den kører bare automatisk. Men det er pengene værd i stedet for et tema, og vi har primært brugt temaer som Astra eller Hello. Jeg tror faktisk, vi er gået over til kun at bruge Hello, fordi det er Elementors eget. Og der er ikke nogen grund til andet. Vi laver alt i Elementor. Header, footer, webshop, arkivsider. Der er faktisk ikke den del af en side, vi ikke i dag bruger Elementor til. Noget af det, der gjorde, at vi sådan, rigtig godt kan lide det, det er det designmæssige element. Det skal lige siges, at de her sider, de er lavet i samarbejde med kunderne, så det er smag og behag, om man kan lide designet. Og nogle af dem er ikke færdige. Denne her, det er en, vi er i gang med. Men noget af det, der er vigtigt eller interessant med nogle af alle de her sider, det er, at der er nogle forskellige type sider. Det vil sige, på den her, der har de noget, der hedder behandling, og noget, der hedder specialer, og så er de almindelige sider. De har også noget, der hedder FAQ, som vi egentlig også laver gennem et Elementor-opslag. Og så har de medarbejdere og sådan nogle ting. Jeg viser bare lige hurtigt lidt nogle forsider på nogle af de sider, vi har lavet, som er lavet i Elementor alle sammen. Så ja, bare for at sige, at designet kan være, der er noget helt andet her, ikke? Så designet kan virkelig være meget forskelligt. Denne her, det er faktisk en side, hvor vi har kassesystem på, fordi det er en fysisk butik. Så der har vi et POS-system koblet på. Denne her, det er, de har en ambition om at ville være Danmarks største online cykelhandler. Der er bare lige nogle ting, de mangler at forstå om markedsføring og sådan nogle ting. Men de skal starte et sted. Og så den, som vi tager udgangspunkt i dag, og det er fordi, den har blandt andet fået lov til at tage udgangspunkt i, det er observatoriet oppe i Holbæk, og det er den, vi senest har lagt online. Det design her, det er en løbende proces. Lad os bare sige det sådan. Og hvis der nogensinde er en kunde, der beder jer om at lave et design med cirkler, så sig nej. Bare sig nej. Det er et helvede responsivt. Ja, altså det kan simpelthen ikke... Det fungerer bare ikke. Lad os bare sige det meget klart. At få tekst ind i cirkler er også et helvede. Så det er i hvert fald, men de har en designmanual, der lægger rigtig meget op til cirkler. Der lægger rigtig meget op til mange farver, så det er ikke sådan, at vi har én farve. Vi har faktisk, skal jeg lige vise her, rigtig, rigtig mange farver. Nu er de så en halvoffentlig virksomhed, så der er en masse med tilgængelighed også, der skal spille ind her. Så derfor har vi måttet sådan, illustrere, hvilke farvekombinationer må de bruge, og hvilke må de ikke bruge. Men de har pænt mange farver, som vi har skulle inkorporere i det her design. Grunden til, at vi faktisk tager udgangspunkt i denne her side i dag,
det er fordi de har virkelig mange sidetyper. Lad os bare sige, at det her er ikke en lille side. Det er ikke en, der er lavet på et par uger eller et par måneder. Det har faktisk taget lang tid allerede der, hvor vi er nu, og vi er cirka halvvejs, tror jeg. Så det vi lægger rigtig meget vægt på, når vi laver sider til vores kunder, det er, at kunden så vidt muligt ikke skal kunne ødelægge design. Og er der noget, man virkelig kan med Elementor, så er det at ødelægge design. Så du kan sagtens lave et design, og så begynder kunden at sidde og rode i det, og så den ene boks fløjet et eller andet sted hen, og den anden et andet sted hen. Og så er der ikke to sider, der ligesom har samme stil. Og det er super, super vigtigt for os, når vi afleverer en side. Jeg har selvfølgelig mulighed for at ændre i designet. Men til daglig redigering, så laver vi custom post type, hvor at vi egentlig har bygget de her sidetyper op, både ved hjælp af custom post type, men også ved hjælp af custom field, og så kobler vi det egentlig op på alle de her custom field, at de bare skal gå ind i Gutenberg og udfylde de her forskellige felter. Kom indenfor. Ja, jeg skal bare finde. Så skal de bare udfylde en Gutenberg med en hel masse felter, og så placere tingene sig de steder, de nu engang skal placere. Og er der et felt, som de ikke skriver noget i, så skjuler kassen sig, eller det er sådan, så det ikke kommer tomme pladser og sådan noget rundt omkring. Ja. I skal forresten bare rydde ind og spørge hele vejen undervejs, hvis I har spørgsmål, når jeg siger custom post type, custom field og alle de her ting. Ikke? Så spørger jeg bare. Jo, i hvert fald, hos observatoriet, der har de noget, der hedder aktuelt. Det kan være, at jeg skal starte med lige at vise rundt på deres side, fordi den er ret avanceret. De havde en side, der ikke så avanceret ud, men da man dykkede ned i den, så var der rigtig mange undersider, man egentlig ikke rigtig kunne finde. Og det skulle vi prøve at strukturere på en lidt bedre måde. Om det hele er lykkedes, ved jeg ikke endnu, fordi der er stadig nogle ting, hvor vi ikke altid helt kan gennemskue det. Men vi har gjort et forsøg. De har et element her, der hedder sidste nyt. Og igen designet, det er primært baseret. Hvad? Kundetilrettet. Ja, og noget af det er godkendt, men måske ikke det. Altså det handler om smag og behag, ikke? Der kan de lyserød og cirkler over det hele. Ikke? Så se bort fra det. Men de har i hvert fald det her element, som hedder sidste nyt. Det er egentlig bare et lille element, som kan linke til alle de forskellige ting, de nu ønsker. Det tager faktisk ikke fra nyhedssiden, fordi de havde behov for et element, hvor at de kunne linke ind til en oplevelse, eller til et stillingsopslag, eller til noget andet, som de nu havde behov for, som de mente lige nu og her var aktuelt. Og det var ikke nødvendigvis en nyhed. For eksempel så har de fået lavet nogle stjernekikkertelter. Det er oplevelse, og ikke en nyhed. Der er også en nyhed om det, men de vil rigtig gerne have folk ind på oplevelsesiden, hvor man kan booke de her stjernekikkertelter. Så for dem har det været rigtig vigtigt, at det her element var noget, de selv sådan kunne vælge, hvad skal det være. Så havde de så også et ønske om, at modsat alle deres sider, som har et aflangt billede, så skulle lige præcis det her element have et højt billede. Så der har vi simpelthen været inde og lave en særlig custom post type, hvor de bare tilknytter det billede, de nu ønsker, lægger et link, skriver de der par linjer, og så er det sådan set det. Så bliver det genereret ud og bliver vist de steder, de sætter det her element ind. Og det er jo fordelen ved Elementor, at man kan lave sådan nogle elementer, altså små afsnit, som man kan sætte ind alle mulige steder på siden. Fordi det her element, godt nok er det på forsiden, men hvis man begynder at bladre rundt på siden, så er det faktisk på rigtig mange sider nede i bunden. Fordi de synes, det er rigtig vigtigt, at man altid kan finde ud af, hvad det er, der er meget aktuelt på siden. Det hedder oprindeligt aktuelt, nu er det blevet omdøbt til sidste nyt. Men når vi kommer til at kigge lidt backend, så vil I se, at der står aktuelt derinde, og det er det samme element. Så på forsiden, så har de jo så oplevelser, noget der hedder booking, eller bestilt særlige oplevelser, men det er lavet som en booking-del. Og så har de et kort her, hvor vi har brugt denne her Elementor-funktion, hvor man kan sætte mærker på et billede og så klikke frem. Der er også mulighed for, at man lige kan sætte en lille tekst ind og så klikke det frem og sådan nogle ting. Hvordan var det at arbejde med det? Fordi jeg bare hørte, at det skulle være en lille oplevelse. Det var super nemt. Okay, super. Simpelthen så, du skal lige sådan, men det bruger man pilen til at vurdere, hvor din
prik skal være, ikke? Men der kan du bare sådan trykke op og ned og hen, og altså, så får du placeret prikken til sidst, ikke? Jeg synes, det var så meget nemmere, end jeg havde forventet. Så jeg havde virkelig troet, og vi kan jo lave den lækre med videoer og andre med overskrifter og sådan nogle ting, ikke? Så tanken er også, at det her kort, det skal udvides meget mere, end det er i dag. Nu er det lavet i en hurtig format. Men jeg synes, det er meget nemt at arbejde med det her. Vi skal i gang med en fodterapeut, hvor de skal have en masse billeder af fødder, hvor at alle mulige punkter er udpeget, og såler, hvor man også kan sætte alle mulige specifikationer og mål og sådan nogle ting. Så det er helt klart noget, vi kommer til at bruge rigtig meget mere. Nu er det her den første side, vi har brugt element på, men vi har allerede en til, vi er i gang med. Og jeg tror, at det er noget, der vil blive brugt meget fremadrettet. Så. Men det er virkelig... Jeg synes, det var nemt. Vi har nogle punkter her. Allerførst, hvis vi lige taler om menuen, det er også et Elementor. Det er simpelthen bare en pop-up, vi har lavet, hvor vi har valgt at bruge Elementors indstillinger med at svæve ind og ud og sådan nogle ting, når man trykker på en knap. Der er alle mulige ting, man kan gøre der. Noget af det, som en af de sidetyper, som jeg vil præsentere for jer, det er oplevelser, fordi jeg tænker, det er nemmere at forstå hele det der, den der struktur, jeg talte om før, med en sidetype, hvor vi bygger det op. Så vi har de her oplevelser, hvis vi nu tager stjernekikkershjælteren, den har jeg allerede åben her. Der er de der famøse cirkler, der skulle have været noget tekst, der er de ikke lige sendt endnu. Så er der noget intro og alt muligt meget tekst, og et ekstra element der, og noget praktisk info, som er FAQ'er, der ligger på en anden side og bliver hentet ind igen som et andet element. Igen et element, vi henter ind, og et element, vi henter ind. Så der er rigtig mange elementer. Hvis man som... Nu tager lige og åbner dem på to måder. Hvis man som dem skal oprette sådan en side, så det, de får af os at se, det er sådan set bare en... Ja, lige præcis den har vi selvfølgelig været indrettet et eller andet i. Så vi tager lige retur til. Sådan. Jeg skal lige sige, det her, jeg har lige taget en kopi i dag af deres side, sådan så at hvis jeg sidder og gør noget nu her, når jeg viser det her, så er vi ikke på deres live site, bare til info. Så, men i bund og grund, når de så skal oprette en side, så er der en titel, så er der sådan hele det der tekstfelt, så er der en vidste du, boks, som hvis den har de så ikke lige på denne her, men hvis de udfylder den, så kommer der en firkantet boks ude i højre side. Der har jeg fået over at lave en firkant med det indhold, der er der. Og herover der er så, hvis den ellers lige vågner, der kan man vælge nogle forskellige temaer. Og det er fordi, for dem så er det ikke nok at have én skabelon til en oplevelse. Så de har faktisk en, der er gul, en, der er grøn, en, der er lyserød og en, der er blå. Lidt afhængig af tema, så kan de vælge, hvad for en skabelon og farve, de så vil have vist. Og lige præcis den her, det er den gule version. Så hvis vi tager, jeg tror, den her måske er en anden. Ja, det er den blå version. Så vi har lavet sådan forskellige elementerskabeloner, som de så kan vælge i, afhængig af, hvad de sætter her. Ikke? Så kan de også vælge nogle typer, som den er lidt langsom lige nu. Og det er fordi, de på oversigtssiden, der er sådan nogle kategorier, som de lige kan vælge, hvad skal den kategoriseres i, hvis man skal ind og søge den. Ikke? Så det er egentlig bare kategorier, skal I tænke på. Vi bruger helt almindeligt det standardbillede, som der er. Det har vi ikke ændret på. Så har vi lavet nogle ekstra custom-felter her, cirkel med link plus intro. Og det er sådan noget, der skal linke til en PDF i de her tilfælde, så der er linket og åbner en ny faneblad og sådan nogle ting. Og så er der en anden cirkel med tekst, som også bare laver denne her cirkel. Det var den, vi så herude. På den anden var der to. Der var også mulighed for at vælge måske lige op igen. Der kan I se de to. Der var også mulighed for at vælge, hvis de havde en samarbejdspartner, så har vi lavet en custom post type, der hedder samarbejdspartner. Så de ikke på alle de sider, der er samarbejdspartnerne, når det er, så skal huske det. Fordi hvis når det er, så får et nyt logo en dag, så skal de kun skifte et sted i stedet for alle steder. Så vi prøver så meget som muligt, at ting skal kun rettes et sted. Det samme gælder også med åbningstider. Der har vi også lavet som en custom post type og henter åbningstider ind. Alle de steder, der skal vises, så skal de rette en åbningstid, så er det et sted.
Vi skal altså bare bryde ind, ikke? Nå, nu kommer det sjove. Redigere med elementer her. Der skal jeg lige finde den oplevelse. Simpel, det må være den der. Det er lige så hurtigt, som det plejer at være. Ja. Eller hvad, jeg prøver lige. Jo, nu sker der noget. Godt. Nu er jeg jo så inde på selve Elementor posttypen, og ikke på det enkelte indlæg. Men simpelthen, hvor jeg har lavet en skabelon. Hvor mange af jer kender til at lave de her skabeloner i Elementor? Okay, ikke så mange. Så starter jeg lige med at vise det. Elementor har denne her fantastiske ting, hvor man kan lave skabeloner. Hvis man scroller ned her. I har sådan en her, der hedder skabeloner. Skabelonbygger og gemte skabeloner. Du begge steder for lidt. Man kan lave ting begge steder. Ikke? Her kan I se, at vi har 73 skabeloner på denne her side. Det er fordi, vi både har skabeloner til sidetyper, afsnit, pop-ups, arkivsider, globale widgets, søgeresultater, header og footer. Og så skal I lige huske på, at mange af dem har de jo 4 versioner af på grund af farvevalgene også. Ikke? Så det her, det er en lidt mere sådan avanceret side end bare groft sagt. Men, må jeg spørge mig så? Ja. Så når der er header og footer, templates på, så har der en blå, så går de ind, så klikker de af i det blå, så nu vil det have det blå tema. Header og footer skifter ikke. Det er det, jeg vil spørge om. Men det kunne vi i princippet have gjort, ja. Der ville det så kræve lidt mere kode. Men, eller også skulle vi simpelthen have lagt dem ind i. Jeg tror, det vi ville have gjort, det var at ikke have gjort, at header og footer vises på alle sider, eller have gået ind og lavet en undtagelse på den. Hvis vi for eksempel, jeg tror, header og footer ligger på sidste side. Se. Jeg prøver lige at lave sådan en... Undskyld, hvis jeg afspurgte noget. Det er helt fint. Se, nu prøver vi at lave sådan en footer her, ikke? Og så skriver jeg lige footer test. Bum. Ja, det var så lidt forkert stadig. Det håber jeg, kan se bort fra, ikke? Så kan jeg ikke høre et ord, du siger. Hvad? Så kan jeg ikke høre et ord, du siger. Sidder for tids over. Når man så går ind og laver en skabelon af en eller anden art, så er der en mulighed for at vælge nogle blokke inde i Elementors eget arkiv. Man kan også vælge sine egne skabeloner og hente ind, og der ville jeg så, hvis jeg nu var i gang med, i stedet for at lave en footer, så har lavet en side, så ville jeg have hentet footeren ind på selve siden som skabelon. Og så kalde skabelonen over i temaet? Ja. Og så ville jeg så på footerdelen, altså på den reelle footer, sige, at der skal den ikke vises på de her templates. Ja. Giver det mening? Ja, det har jeg altså lavet undtagelse, så den skal kun hentes på den template, der hedder blå. Præcis. Eller, ja. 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 Så man i hvert fald vælger nogle sider, som det skal vises på, og nogle, hvor det ikke skal. Nogle gange, så laver jeg også en template, eller sådan en skabelon her, som jeg siger slet ikke skal vises nogen steder, men som jeg bare bruger på nogle sider. Faktisk lige præcis, den her side, smartcykler. De har faktisk forskellige header på henholdsvis forsiden og nogle af deres undersider. Og der har vi gået ind og lavet denne her med, skal vises på alle sider, undtagen forsiden. Og så på forsiden har vi lagt den ind i selve skabelonen til forsiden. Så. Det er demmer. Jeg går lige baglæns her, hvis det bliver lammer. Men i hvert fald, så kan man lave alle de her skabeloner, som man så kan bygge op, som man vil, og så vælger man, hvor skal de vises. Skal de bruges til indlæg, eller hvis du har lavet en posttype, skal de så bruges på den posttype, og så videre, og så videre. Har nogen af jer arbejdet med custom posttypes? Okay. Det vil jeg kraftigt anbefale, at I begynder med, fordi det gør simpelthen hele jeres arbejde i forhold til at arbejde med elementer super meget nemmere. I holder det der ensartet design. Jeg har rigtig mange virksomheder, som de har nogle ydelser, så har de nogle produkter, så har de nogle cases. Og tit så er der noget, der ligesom skal linke på tværs af dem her. Og samtidig så er det også vigtigt, at case, de har jo nogle felter, og ydelser har nogle andre, og produkter har nogle tredje typer felter og sådan noget. Så det der med, at jeg har nogle post-type med nogle custom-fil, hvor jeg kan linke på kryds og tværs og alle de her ting,
og så lave et design til hver af dem. Det hjælper rigtig meget, fordi så er jeg bare sikker på, at kunden ikke begynder at lave en ydelse, der ligner en case for eksempel. Så prøv at starte med at se en video om custom post type og custom field. Altså det er det, der hedder advanced custom post type, eller? Custom post type UI. Okay, jeg har brugt den der hedder Get Engine, som her er en hel der CocoBot, der har en frygtelig masse elementer og plugins. De har jo også en custom post type. Okay, den kender jeg ikke. Jeg plejer at installere det der hedder CPT UI. Ja. Skal vi se. Hvad? Jeg har også lige købt den der CocoBot. Ja, jeg er sådan på og ikke på, så det er derfor, jeg spørger. Ja, jeg er helt ny i det her. Ja. Yes. Denne her, som trænger til en opdatering. Ja. Åbne den i en ny fane. Skal vi se her. Det er overhovedet, ja, så har jeg det her. Ja. Custom post type. Ja. Den er vi super, super glade for. Den er helt vildt nem, synes jeg. Ja. Selvfølgelig skal man lige hurtigt ind og lære den, men jeg kan lave, I kan se herude i siden derude, der er jo alle mulige sidetyper her, ikke? I kan se, der står medarbejdere, aktuelt oplevelser, samarbejdspartner, FAQ, booking, pressemeddelelser, skoler, events, ledigstillinger, åbningstider. Det er alle de post types, som jeg har lavet til denne her. Og felterne til. Og hvad? Og felterne til. Og forældrene til. Og felterne til. Og felterne til. Ja, det er så custom post field, jeg bruger til. Ja. Og jeg så går ind og siger, at de skal være tilgængelige på dem her. Når jeg så laver en skabelonside, det er der, hvor vi går tilbage til denne her, så er der sådan en, for eksempel titlen. Her, der har vi et titelfelt, der hedder ACF, vidste du? Som er sat ind, nu er den så grå her i selve skabelonen, man arbejder med. Men der har vi taget et titelelement og hævet ind, og så har vi valgt et ACF-felt. Fordi det kan man faktisk vælge ude i... Jeg fik lige den der væk. Der er det her dynamiske tags. Hvor mange af jer har arbejdet med det? Det er genialt, fordi alt, hvad der ligger på siden, der kan du gå ind og sige, at det her, det skal altid hentes ind. Så når du laver de her faste, stationære custom post type og bygger en skabelon op til det, så er der jo rigtig mange felter, der bare altid skal være der. Du skal altid hente det her... thumbnail-billedet ind. Du skal altid hente titel ind her. Du skal altid hente og så videre og så videre. Og der bruger vi simpelthen de der dynamiske tag til lige at vælge, og der kan man blandt andet vælge ACF-felter. Så der kommer de ind på den måde, og så kan man så klikke igen og vælge, hvad det så skal være. Var det ikke et eller andet neder? Nej. Så vidste du. Vidste du? Jeg ved ikke, hvor den er hele. Oplevelse. Ja, bum, vidste du. Yes, ikke at dø nu. Jeg må ødelægge alt på den her side. Så. Må jeg stille en forlængelse af? Ja. Så du sagde det her med, at hvis det så ikke var kunden, ikke havde udfyldt, vidste du. Ja. Så blev den automatisk skjult. Mm. Og det er jo ikke en Elementor-funktion, den kan i forvejen. Og det er meget, meget underligt, at den ikke kan. Jeg får en bag. Ja. Ligesom man har billeder mange steder, hvor man skriver noget ind. Ja. Ved du hvad, der må jeg faktisk, må jeg ikke godt vende tilbage på den, fordi det der, hvor at, min kære medarbejder Frederik, som ikke kunne komme med i dag, det faktorer han faktisk at gøre for mig. Okay. Og jeg ved faktisk ikke, om han bruger elementer til det, eller om han laver noget andet. Jeg ved, at man nogle gange, når der er de der before, der kan man vælge, om vi skal vises eller ikke skal vises, hvis... og jeg ved faktisk ikke, om der er et eller andet sted, du kan vælge det samme her, at den så bare hopper op. Ja. Altså, jeg skrev til produktchefen for Elementor i sidste uge, ja. Og han havde sådan et åbent arrangement, hvor han sagde, at det var noget, vi havde på banen. Ja. Og der ligger også et plugin i almindelig repository, ja. Hvor man kan smide ind, men det ønsker man jo ikke at læse på plugin til det. Nej. Ja. Men det skal, ved du hvad, det, jeg skriver ud i, kan man skrive i den der... Så skriver vi lige en lille vejledning om det. Hvordan han gør det. Fordi det jeg noterer lige. Ikke? Fordi det er nemlig super vigtigt, at der ikke er sådan et... Ja. Skole. Felter. Det er ikke udfyldt. Yes. Cool.
Ja, det er det. Skal jeg lige, når vi nu har plug-in-siden her. Der var custom post time. Ja. Hvis jeg kan se noget. Og der kan du begge ting med Engine. Ja. Jeg kan både lave filterne og lave post time. Men custom field, ja, der. Ja, det er rigtigt. Jeg har lige lavet det første i dag. Det er denne her. Vi har købt pro-versionen. Du kan komme rigtig langt med gratis-versionen. Grunden til, at jeg købte pro-versionen, det er, fordi vi tit har skulle lave sådan et, hvor du kan klikke og taste noget ekstra. Og det ved jeg ikke, om de har fået ind i gratis-versionen, men det havde de ikke i gamle dage. Men I kender godt det der, hvis du skal udfylde en formular, du godt vil udfylde flere navne, ja, for eksempel. Så trykker du på et plus. Den del havde de ikke i gamle dage i denne her. Men om vi har fået det i dag, ved jeg ikke. Så vi har pro-versionen, ja, af den. Det er i hvert fald også den, der er mest. Og det er et engangsbeløb, så vidt jeg husker. Så jeg mindes ikke, det var... Og der er ikke, jeg mener heller ikke, der er begrænsning på, hvor mange steder på brugen. Det er mange år siden, jeg købte det. Så om det stadig er, som det skal jeg altså ikke helt kunne sige. Så, den bruger vi. Der har vi i hvert fald fået sådan en licens dengang til at kunne bruge på alle sider. Men der er jo mange, der laver op fra... Når man engang har købset, laver nye priser, så gælder det kun for de gamle. Så. Men det er i hvert fald super godt. Og jeg vil sige, jeg tror ikke, vi laver ingen sider uden den og custom post type og Elementor Pro. Og så har vi selvfølgelig nogle sikkerhedsplugin og sådan noget, ikke? Men det er sådan basen i det. Apropos det der med plugin, der er rigtig mange, der siger, spar på plugins, og det skal man også, men det er også en afvejning af, hvad er nødvendigt for de her sider. Så derfor så vil jeg næsten hellere sige, vurdere om plugins er nødvendige. Er de det, så vælg med om den. Og nogle ting kan man lave selv, og nogle ting kan man lige så godt bruge plugin til. Sådan en plugin som Jetpack, det går vi langt udenom, fordi det er virkelig tungt og dræbende på en side. Og der er bare nogle indstillinger, du ikke kan ændre, når du først er oppe at køre, for eksempel hvis du laver nyhedsbrev med det. Så har vi i hvert fald oplevet, at det var ret svært at få nyhedsbrevsmål til at læse den ud. Så det var I bare lige til. Ja? Det er talje, ja. Så det er også bare hovedet, vi har været træt af, du har ikke. Men det er bare sådan, alle elementer, gentalje, overvejninger eller plugins, om de er nødvendige. Men de her tre, synes jeg, er super nødvendige, når man laver en lidt mere avanceret side. Skal vi lige se, hvor var det, jeg var henne? Det må være den der side, jeg var i gang med. Vi har titel, udgivet, det var egentlig stilen, jeg skulle finde, eller var det ikke? Jo, her. Fordi det er en template, der har vi så, man kan på tandhjulet sætte nogle indstillinger, der kan man blandt andet vælge noget baggrundsbillede og sådan nogle ting. Og det er der, hvor vi har sat det her med at lave de her meget forskellige templates i blå, grøn og rød og gul. Og det er simpelthen i selve templatens body-stil, at vi har sat rigtig meget af det. Så har vi måttet kode noget, fordi der er noget med, hvilke farver kan gå oven på hvilke, og hvornår skal et link være lyst, og hvornår skal det være mørkt. Så vi har måttet ud i noget kode i lige det her tilfælde. Og hold lige for øje, altså nu er det her et helt særligt tilfælde, så det går vi ikke i dybden med lige den del, men der er lige sådan nogle elementer, hvor at man lige skal være ops, hvis man begynder at rode med farver. Det vi har gjort, når vi netop havde muligheden for, at de skulle have forskellige valgmuligheder i en template eller til at vælge, så lavede vi først den ene helt færdig, troede vi, de kommer altid med nye ændringer. Men lavede den ene færdig så vidt muligt først, sådan som man bare kan kopiere og ændre farverne bagefter, og de små ting, der skal justeres. Fordi kommer de med en lille rettelse nu til en, så skal vi rette det fire gange, og det er lidt træls. Men de er vældig tilfredse med, at de har så mange farvevalgsmuligheder. Så det er jo godt. Men der er simpelthen sådan en lille tandhjul hernede, hvor man kan sætte alle mulige indstillinger med sådan baggrund og sådan nogle ting. Og så hiver vi jo alle mulige elementer ind. Her ser det lidt mærkeligt ud, men vi har stylet dem så ude i visningen, ser de rigtigt ud. Det er bare lige der følger elementer ikke altid med, at de ser vores stylen, når det er sådan nogle templates. Så de ser meget lange ud. Her har vi nogle elementer. Og skal vi se om, hvis jeg kigger på denne her. Denne her, det er en skabelon, vi har hentet ind.
Og det er fordi, vi har faktisk lavet selve det her aktuelt element, som jeg viste jer på forsiden, som en skabelon, som kan hentes ind på alle sider. Og der har vi valgt Elementors eget element, at man kan hente en skabelon ind. Når man henter det ind som en skabelon, så kan der egentlig ikke rigtig redigeres i det, hvis du går ind på siden og vælger at redigere den Elementor, selvom den, de først har lavet den i Gutenberg, der, så kan de jo godt vælge at redigere Elementor. Så kan skabelondelene her ikke redigeres. Der er også en mulighed for, at man kan gøre det, at man i stedet for henter et skabelon ind gennem mine skabeloner, altså mappen og så mine skabeloner. Og så skal jeg lige se, om jeg kan finde det der aktuelt. Ja. Det er sommer. Den ligger allerøverst der. Så skal vi lige ind. Fordi hvis man vælger at hente den ind gennem mappen i stedet for skabelonelementet over til venstre, så får man faktisk valgmuligheden om at frigive den fra de indstillinger, der egentlig er sat. Så vi scroller lige ned igen. Så finder det her. Sidste minut. Der. Se, så kan I se, elementet ligner i princippet det samme som det her. Men nu står der ikke skabelon herover. Nu står der observatoriet, aktuel, kolonner, tre og så videre. Og hvis jeg nu for eksempel vil have, at den lige pludselig skal vise fire kolonner, så kan jeg sætte den til det. Så et element, som man gerne vil bruge på andre sider, men egentlig måske lige tilpasse lidt til den side, så er der altså en mulighed for det. Så skal man bare, i stedet for at hente ind med skabeloner herover, hente det ind via den der mappe. Giver det mening? Mm. Så er den ikke linket. Ja, sådan ligesom for sig selv, kan man sige. Ja, det er den globale egenskaber. Ja, det vil så også sige, hvis du ændrer noget i den globale, så ændrer det sig heller ikke her. Så der er fordele og ulemper, ikke? Ja, og så, det er rart. jeg bruger det for eksempel bare meget til bare at have et fast layout til en side, hvor jeg skal smide indhold ind. Fordi Elementor har i min bog den fejl, at man kan kopiere eksisterende sider. Det er kun skabeloner, man kan. Kopier. Ja, jeg tror egentlig, jeg kommer nok altid bare til at... Jeg tror egentlig ikke, jeg bruger at kopiere så meget, men det er rigtigt. Ja, det, nogle gange, hvis du skal have det ens og sidder og laver alle arbejde for kunden, så skal du. Ja. Så er det godt at have bare en helt almindelig skabelon med sidelæggeret. Ja, men det er jo der, hvor vi så har bundet skabelonen designet til den post-type. Ja. Så der skal vi ikke kopiere. Ja. Fordi der er det bare, hver gang vi opretter en oplevelse, så er der de faste felter altid, og så lægger den det helt automatisk ind i det her. Så behøver vi ikke det der kopieringshelvede. Men ja. Noget af det andet, vi bruger rigtig meget, det er de her indstillinger på websted. Det er faktisk der, hvor vi starter hver gang, vi laver et element til side. Det er himmelsk, altså. Nu har de jo virkelig, virkelig, virkelig mange farvekombinationer på lige præcis deres. Og jeg lavede en fejl i starten. Jeg både har en markering og en sekundær. Og fordi de brugte lidt forskellige steder, fordi vi har siddet tre mennesker faktisk, så kan jeg ikke bare lige slette den ene i dag. Desværre. Men det er en fodfejl fra vores side, så der skal vi rette begge felter. Eller gå alle de her mange, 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 mange sider igennem, som vi har. Så vi har lige valgt at beholde begge. Men der er alle deres farver, og vi har faktisk udgivet dem, eller navngivet dem ud fra deres designmanual, sådan så de ved, hvad de enkelte farver er, hvis de en dag skal ind og arbejde med selve templatesene. Sådan så de nemt kan sige, okay, alle der bruger udliv 2 farven, der redigerer vi lige den til at være den der sted. Og der kan I se, der er ændret åbningstider lige herovre, ikke? Så jeg kan slet ikke huske, hvad farven. Det er omkring. Det er ikke så meget. Men den er super vigtig at have start simpelthen med at få lavet det, så I ikke lige pludselig har nogle farver et eller andet sted, som ikke er registreret inde i det her. Der er nogle få steder, hvor at det her ikke kan benyttes. For eksempel hvis man laver en WooCommerce, der er kassen og kurven, findes der stadig ikke mulighed for at bruge en til, så vidt jeg husker. Så der skal vi altså lige ind og kode lidt. Ikke? Der er nogle
små dele elementer også, hvis du for eksempel bruger et event plugin, så er det ikke alle event plugin der taler sammen med eventer eller med elementer. Vi har fundet et enkelt, som også er godt, men der er som regel altid lidt mangler. Så faktisk har vi til denne her side kodet hele vores arrangementmodul fuldstændig forbundet, fordi det viser at være nemmere med deres behov. Og det er simpelthen bare lavet med custom post type og custom field igen. Så meget basic. Men den er super, super vigtig altid at starte med at sætte globale farver og globale fonde. Og vi har faktisk en kunde lige nu, som har behov for, at de har store overskrifter på siderne til H1'eren. Og så inde på produkterne, der skal det også være en H1'er, men der skal den være mindre. Og der kan vi jo lave to H1-typer her, groft sagt. De bliver stadig tagget som en H1'er, men vi kan så vælge på forskellige posttype, at de ser lidt forskellige ud. Det er altså en kæmpe fordel, at man lige pludselig kan styre det også. Så der har vi valgt at lave en H1 primære sider og på et produkt sider. Så kan vi selv vælge, når vi har opretten skal åbne, hvad for en den skal bruge. Og I kan se, der er jo rigtig meget. De har jo noget, der underrubrik og submenu og postcirkler, alle de her cirkler, og så videre og så videre. Ikke? Og når vi så har lavet dem, så går vi selvfølgelig ind under den, der hedder typografi, og knytter den til så vidt muligt. Ved. Jeg vil scrolle lidt ned her. Sådan så, at H1'eren, der vælger vi, hvad det er for en, der er basen og sådan nogle ting. Ikke? Så hvis der er et sted, hvor den bare sætter en H1'er ind, så tager den automatisk farve eller fonden derfra. Ja. Det var lige et sidespring. Jeg ser. Jo, for at vende tilbage til, nu skal jeg tilbage, jeg lukker lige ned af alt det her. Vi snakkede om det der med sidetyper, og der kan I jo se her, at de har rigtig mange sidetyper, og det gør det også lidt svært, når de så skal skrive en tekst til en oplevelse for eksempel, så er de nogle gange i tvivl om, hvad er det nu for felter, vi har til rådighed her? Det er ikke altid nemt for dem at huske, selvom de faktisk selv fra start af har sagt, at vi har behov for de her felter, og så efterfølgende kommer lidt flere på. Så for at gøre det nemt for dem, så har vi på denne her NCM-side simpelthen oprettet en liste med, hvad der er muligheder. Så når de skal lave en nyhed, så kan de starte med simpelthen at lave det i Word, med, sådan så de ved, hvad er det, de skal huske at vælge, eller har en valgmulighed at skrive ind i. Så det er især fordi, der er så mange sidetyper til denne her kunde, så er det i hvert fald været noget, der har været behov for. Det oplever vi faktisk rigtig mange kunder har behov for det her med, hvad er det nu for felter, vi kan udfylde, fordi mange sidder og laver det i Word først, og så kopierer over. Vi oplever det også, når vi sidder og opretter sider til kunderne, så skal de jo sende noget materiale til os. Vi har en stor pumpevirksomhed, og de skal lave rigtig mange ydelses- og case-sider og sådan nogle ting. Og der får vi mange forskellige case-sider eller ydelsesider med meget forskellige opbygning. Selv medarbejderopbygningen er simpelthen, der er ikke to medarbejdere nærmest, der er ens bygget op, hvis vi bare siger, send os noget indhold på jeres medarbejdere. Så der er en rigtig god idé, at vi faktisk beder kunderne om at starte med at lave de her skabeloner, og så er det de felter, vi fylder ud, fordi det er jo de samme felter, vi bygger siden op i. Så har de ligesom fået det ind under huden, hvordan de skal arbejde med. Så selvom vi arbejder rigtig meget med elementer, så kommer kunderne faktisk ikke rigtig sammen. Og så gør det alligevel. Fordi der er jo det, der hedder landing pages. Og en landing page kan du bare ikke rigtig bygge i, det er for eksempel forsiden rigtig ofte. Det er super svært at lave en skabelon, som de ikke må røre og pille i. Fordi for eksempel dem her, de har, skal vi lige se, de har simpelthen, jeg ved ikke hvor mange forskellige sådan, specielle sider. De har en om observatoriet, hvis vi tager den til at starte med, som skal se ud på en måde. Og så havde de jo forsiden, som vi så før, og så har de en booking-side, som de ønsker at se, hvis det hedder at trykke, som skal se ud på en måde. Så har de en skoleside, som de har ønsket skulle se ud på en helt anden måde. Der er ikke særlig meget ensartethed i nogle af de her sider. Og det kan man jo så sige, at det er brugervenligt eller ikke, og det er en lang diskussion.
Men det har været deres behov. Så inden for hver sådan kategori, over den kategori, så har vi altså en landing page til den side type. Det er også til hvad hedder det, nyheder og til pressede meddelelser og sådan nogle ting. Så har de ligesom nogle landing pages. Og dem bygger vi så i Elementor, og dem får kunderne sådan set lov til at rode i. I det her tilfælde, der har vi sådan helt forklaret dem. Vi synes ikke, at alle medarbejderne på observatoriet nødvendigvis behøver at sidde og rode i de her sider. De har alle sammen adgang til det, men der er en, hvor at, to, som får ekstra undervisning lige præcis den del. Fordi det er, Elementor er sindssygt godt, men du kan altså også virkelig lave rigtig meget lort. Og det vil bare være super, super ærgerligt, at man nu har betalt langt over 100.000 for et eller andet stykke arbejde, og så går der 5 minutter, og så ligner det et eller andet, der ikke er særlig smart. Så vi har gjort meget ud af ligesom at sige, okay, du står for, har ansvar for det her, og du har, sådan, altså i samarbejde med deres projekt, videre der, ikke? Sådan så, at vi så vidt muligt har så få personer, som egentlig arbejder med Elementor. For eksempel denne her side, der har de valgt, at der er ikke nogen, ikke engang den, der sidder med deres side til daglig, der skal vide noget om Elementor. Det har de simpelthen fravalgt, fordi de har sådan, der skal bare, altså, hvis der skal ændres noget på nogle af de her sådan, sider, man lander på, så kontakter vi jer. Vi skal kunne alt det, der har med daglig administration at gøre. Vi synes, det her design, det er det, vi kører med, og så opretter vi produkter og almindelige sider i Gutenberg, og det er det. Alt resten, der har med skabeloner og Elementor at gøre, det kører I med. På denne her, ja. Nu bliver jeg bare nysgerrig, hvis det lyder rigtig klogt. Hvordan laver du det der regn? Jeg tænker, at det der lyder som et virksomhed, der er svaret over for det her. Jeg tænker, at når de sætter deres medarbejdere ind på observatoriet, så tænker jeg, at det koster penge. Med alle de timer, man kan undskylde på et undskyld sprog, men med alle de mindre benyttede mennesker, der skal sidde og røre ved noget, som kræver noget mere benyttede kompetence. Ja. Men så tager du en medarbejder, der siger, bruger 2 timer på at lave noget, som du ville have gjort på 5 minutter. Ja. Og din faktura, den koster måske det dobbelte af deres timelønninger, men det er stadig et positivt regnskab for dig til at gøre 5 minutter, i stedet for en medarbejder 2 timer. Det er jo også derfor, at de rigtig mange steder siger, at det skal de ikke selv sidde med. Mm. Fordi det kan svare sig, at når det er element, altså vi laver den så færdig som muligt. Mm. Og hvor de egentlig siger, i princippet så skal der jo ikke ændres i Elementor, i de her skabeloner eller noget som helst. Lige præcis observatoriet, de vil en gang imellem skulle ændre på en besøgerside eller på nogle af dem. Så derfor er der en der, som bliver oplært i det, ikke? Og har også som livlig, hvis der er noget. Men for rigtig mange af de andre virksomheder, så kan det simpelthen ikke svare sig, at de har en siddende, der skal lære Elementor at kende. Jeg tænker bare på, altså, hvordan man har den samtale med sine kunder. Dem har vi også mange af. Og så ved du også, altså, at hvis de har en ejerskabsfølelse over, hvad det er, som skal komme. Hvad er eneste støvsmål i deres virksomhed? Ja. Og de har alle sammen al adgang. Mm. Og det vi, samtalen vi egentlig har med dem, den tager faktisk som rent udgangspunkt i, at vi laver det, vi kalder en NCM-side til alle vores kunder. Nordic Custom Map står det for. Og det er simpelthen fordi, vi har jo ikke én kunde, der ikke selv har fingrene i deres hjemmeside, og hvem ved, om vi får en mursten i hovedet i morgen og ikke kan assistere dem, så skal alle kunne fortsætte det her. Så det vi gør, det er, at vi både giver dem informationer om billederne, i det her tilfælde lidt ekstra informationer om, hvilke farver de kan benytte hvor, og sidetyperne, og så laver vi den der, der hedder videovejledninger. Og der ligger stort set alle de videovejledninger, som de umiddelbart har adgang, eller har behov for i det daglige arbejde. Hvem sidder? Nogle af dem er, jeg ved ikke, om vi nåede at få den lagt ind. Nej, den har vi ikke fået. Der er nogle få, hvor at, det ikke er en individuel. Det kan fx være sådan en login glemt password i den her skrevet individuel. Men der er nogle få. Men ja, det gør vi faktisk. Vi skal jo alligevel lægge alt og indhold ind, så det tager faktisk ikke længere tid. Meget lidt længere tid, det tager at lave den her. Fordi når vi sidder og skal tilføje punkter på vores eksport, så sørger vi bare for lige at optage,
mange af dem her er der ikke lyd på, fordi Frederik, han, jeg der kender Frederik, jeg ved, hvor generet han er, så han kan simpelthen ikke indtale. Han går helt i stå, men han er skidegod til at lave videoer, så kører han bare langsomt på musen, og så behøver vi ikke at redigere. Jeg optager med lyd, det er fordi, jeg bare altid snakker, tror jeg allerede har oplevet. Så jeg optager med lyd, og så, men vi redigerer ikke, vi sætter ikke forbillede på bagvedet, og de bliver lagt som skjult op på YouTube, og så bliver de lagt ind på denne her side, som kunden kan se, og vi sørger for, at den er no-indexet, så den ikke bliver søgt frem i Google. Og så er der nogle gange, vi skriver, hvad var det nu, den hed? Vi skriver altså, skriv det her, det er det eneste, I skal skrive ned, ikke? I skal skrive to ting ned, I skal skrive kom ind, som er login-adressen, og I skal skrive /ncm ned. Så har I, hvad I skal bruge. Der får de stort set alt det, de skal bruge dagligt. Der er egentlig ikke særlig meget elementer i det her. Der er lige den her med tilføje punkter til oversigtskortet. Og ja, du tror jeg sådan set, at det resten, det er faktisk Gutenberg-videoer i stor stil. Eller så, almindelig WordPress. Hvad? Eller almindelig WordPress. Ja, ja. Så vi har jo ikke særlig meget af det. Har de lige pludselig behov for at skulle lave noget? Og vi ved lige aktuelt, at de her, jeg ved ikke, om jeg er nødt til at lave videoen, jo, tilføjt Google til cirkler. Og Google til, der er ikke andet. Men der er de her cirkler, og der skal de ind i Elementor, fordi lige præcis deres booking-cirkler, der har de også lidt specielt, de har nogle elementer, der kan bookes, som ikke er oprettet som booking, men oprettet som oplevelser, eller som skoleting. Så deres booking-cirkler skal de kunne vælge noget ind i, og det gør man desværre i Elementor. Der er lige en lille ting der. Så den ligger der. Så nogle få ting ville de skulle. Men ellers så har de, hvad de skal bruge, og så skriver de, hvis der er behov. Fordi det er som regel afstemt, at der er nogle sider, man så vidt muligt ikke skal ændre stort på. Og så vil jeg også sige, at vi er jo ikke typen, som når de så kommer med en ændring, kan vi ikke lige få det her ændret på forsiden? Hvis det er noget, der tager os 2 minutter, så sender vi altså ikke en faktura. Så vil vi hellere have, at de anbefaler os videre til en kunde, eller at de, når de så skal have lavet noget større, at vi så får en opgave. Så det er sådan en afvejning. Og selvfølgelig er det en kunde, der kommer hver dag med 2 minutters opgaver, Så er det noget andet. Men det synes jeg faktisk ikke, de oplever, fordi det er jo, at de har den her, så er de ret selvkørende med det, der egentlig skal kunne ændres. Og de har jo selv godkendt designet. Vi har altid den aftale, at vi designet inden for rimelighedens grænser. Det bliver tilpasset til passer til dem. Hvis ikke de har en ekstern designer på, der sender os et design, vi skal arbejde ud fra, så er det et samarbejde med dem og os, indtil at de ligesom er tilfredse og kan genkende sig selv i designet. Så derfor har de jo godkendt designet undervejs i forløbet, og derfor er det meget, meget sjældent, at de skal ind og ændre på det. Og dermed heller ikke have gang til at ændre på det. Så jeg oplever faktisk ikke, det er et problem. Men har de behov for det, så skriver de til os og siger, hvordan ændrer jeg lige det her? Og så laver vi en video, der kun viser det, og ikke hele resten af elementer, fordi så bliver vi jo ikke færdige i år. Altså, så vi tager udgangspunkt i små dele, hvor vi så vidt muligt kan lave videoer, der varer på 30 sekunder. Så. Det er også noget hurtigt, at vi skulle lave en vejledning. Jeg lavede mange vejledninger. Det gjorde vi også i starten. Er det, man. Altså, det her, det er... Bruger I så Camtasia eller et eller andet avanceret? Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg bruger. Ja, men jeg bruger ScreenPresso. Den er jeg mega glad for. Så kan jeg også lige gå ind og redigere. Det er nemt at tage billeder og lave streger, og så kan jeg sende et link. Så hvis jeg nu for eksempel har her, bum. Hvis vi tager denne her, så kan jeg redigere, jeg kan gemme osv. Men jeg kan også vælge at publishe, og så får jeg et link, som jeg lige kan sende til kunden, så de også kan se det. Så hvis det for eksempel, der er nogle steder, hvor man ikke kan sende billeder med, vi har for eksempel en i Podio, så er det ikke altid, vi lige kan. Nogle gange er det bare nemmere at sende et link ind og sidde og uploade et billede, og så skal de downloade det og sådan noget. Så er det bare et link, vi har klikket på, ikke? Og det kan vi lave med ScreenPresso. Jeg ved faktisk ikke, hvad Frederik bruger. Jeg ved, han ikke bruger ScreenPresso. Altså, jeg bruger noget, der hedder ScreenCast-O-Matic. Det bruger jeg også. Det bruger jeg også. Ja, det er det, fordi det klarer, så reagerer det bare ind i Adobe. Nå, ja, men altså, den kan også... Jeg har altså på udgaven, der koster 100 kr. Om året. Og jeg tror, denne her, det er noget af det samme. Altså, den spiller bare, den er super, super net. Jeg kan lave videoer, jeg kan lave billeder, jeg kan uploade det direkte til, når jeg har lavet en video, så kan jeg trykke upload, og så sende den direkte til YouTube.
eller til Dropbox, eller hvor jeg lige vil sende per mail. Så, så den, den bruger jeg i hvert fald. Og så synes jeg, jeg har sparet lang tid. Så. Jeg har også det sidste, jeg har siddet, så det er lidt virkelig specielt at lave den slags videoer. Så hvis jeg siger, at sidde med Screencast-O-Matic sammenlignet med Camtasia, som jeg selv bruger og selv har, så Camtasia vil nok være for de fleste mennesker, tror jeg, sådan lidt overkill, eller jeg er glad for det til rigtig mange ting, fordi jeg kan lave et par særlige ting, altså med lidt spørgsmål og e-mail og sådan noget, ikke til learning. Men den har jeg brugt det som store virksomheder, så skal jeg sige Screencast-O-Matic var, da jeg på sidste år havde sådan en superbruger, havde 100 superbruger, som selv skulle lære, og lave deres, de skal selv lave noget dokumentation undervejs, som de ting, de blev gjort, der bliver fint. Og der vil jeg sige, at jeg brugte Screencast-O-Matic til dem, som egentlig var, det var der ikke nogen, kunne. Og det, altså, det her, det, vi skal jo netop ikke lave de der frontbilleder og alle de her ting. Vi skal bare hurtigt lave en video, vi kan smide op på YouTube i et hug, så jeg skal ikke engang logge ind over på YouTube, for det er jeg allerede igennem det her. Det fungerer bare. Men vi laver simpelthen den her, og så synes jeg egentlig ikke, vi, altså så skriver de til os, hvis der er noget, og så laver vi som regel, tit hvis de skriver om et eller andet, så kan vi selvfølgelig lave det, men så laver vi det samme omgang, som vi laver videoen, og så smider vi den lige her i med det samme, og sender den til dem, som nu er det fikset, I kan se her hvordan. Og så kan det det selv næste gang, fordi de vil meget gerne være selvkørende. Så det er ikke fordi, vi har vildt meget, vi sidder og laver for vores kunder efterfølgende. Også netop fordi, der er et felt til hver ting, så de skal jo ikke... Ja, vi går til fra den anden, som sagde, vi gør ingenting. Ja, altså de opretter jo dem her, de opretter produkter, de opretter sider, men de gør ingenting med designet. Nej. Der er designet er låst, så de har bare valgt, de skal slet ikke kende til elementer. Så de går ikke en af dine custom sider, og så laver de en ny side engang med dem. Fuldstændig. Som så med ikke sikkert sig nye eller... Ja, det gør den faktisk. Jeg vil så sige, de har ikke selv, det kan jeg jo se her, de har en... nogle få sidesider, ikke? Så hos dem er det faktisk primært, når de laver en ny kategori. Ja. Og der laver de jo bare kategorier, som de gør, og de opretter sig og lægger sig de steder, de nu skal. Så, ja. Ja, det kan vi godt se på, når vi... Ja, faktisk så vil jeg sige, den her har vi så avanceret sidenhen, fordi at, de opretter det faktisk gennem deres POS-system. Så, den... Man kan ikke komme ud. Hvad? Ja, kassesystem. Ja. Ja. Så den er lige gået et niveau videre, kan man sige, ikke? Men til at starte med, så... De opretter produkter i deres pose. Ja. Er sådan en pose, bruger de jo ikke det før? Ikke, at jeg nogensinde vil anbefale. Men de bruger, hos dem her, bruger de Zapera. En anden, der også opretter gennem pose, men hvor at du slet ikke kan så mange ting, det kan de faktisk heller ikke her. Det er kun fordi, vi nok har lagt 300 timer i udvikling af det her integration. Det er servicepost, hvor at når de opretter produkter, så gør det. Problemet der er, at du ikke kan oprette variable produkter. Har du lavet integration til POS? Ja. Eller det er Frederik, der primært har det, så det er lidt for meget at sige, at jeg har det. Men hvad er det, der er det POS er? Kassesystem. Men hvad står det for? Under for sig. Tak. Ja. Det er det, der i gamle dage sidder i kasseapparat. Ja. Hvis I skal... integrere. Hvis der kommer en kunde og spørger, ikke, om I vil lave en side med et kasseapparat til dem, ikke? Og vi kender et godt POS-system, så kan jeg varmt anbefale, nu skal jeg se, og tillader mig at lukke ind den her. Det har lidt været inden, du har skrevet til. Ja, der er rigtig mange af vores også. Vi har nogle kassesystemer i forvejen, men der er også flere og flere, der gerne vil skifte væk. Og den her, de bruger... De bruger WooCommerce POS-system. Og der har vi simpelthen... Ja, det er åbent. Ja, tak for det. Det er WooCommerce, det er åbent. Okay, ja, men det er integreret på siden. Og det gør, at de ikke skal have et eksternt system, så de kan sælge dem her. De har en webshop, som de ikke har nogen produkter, de sælger i, de viser dem kun. Og så har de en butik, de har Unica-produkter. Så har de en butik, hvor du kan gå ned og købe, og alle deres produkter er jo oprettet i webshoppen, som de ikke sælger. Og så kan du gå ned i butikken, og så har de det her kassesystem integreret direkte på siden. Fordi så trykker du bare på billedet og... Så trykker du her, og så går det herover, og så kan du betale og så videre. Hvordan ser bomben? Den er sat op fuldstændig som en bom.
Det kan jeg ikke vise dig her, herovre i den anden. Men den ligner en bom med et hoved og med et åbningssted bund. Det bliver slåsset med Anvit, som laver det. Ja. Med at få på bom, fordi det er udviklet, hvor der ikke kan være med bom. Okay, men det har vi fået gjort. Og de vil lave også mærker til at sætte på deres... Hangtags. Ja. Så, man kan bare gå til at ja. På, ja. Så, og der kører vi med det her. De kører med håndscanner. Og ja. Der, vi har, der er nogle enkle ting, hvor vi har skulle ind og, og ændre nogle små ting, og vi har stylet lidt på det, ikke? Så det ikke ser helt ud, som det gjorde oprindeligt. Nå, fordi han ville sige godt nok, at der var nogen, der brugte det, men han bliver den ikke sammen, der laver. Ja, okay. Altså vi har den her butik, og så er vi i gang med at sætte det op til en tøjbutik nu, som skal til at bruge det også, hvor de både bruger webshop og det her. Ikke? Så, og vi tager gavekort og sådan nogle ting. Altså selvfølgelig, Dankort terminal, den kører for sig selv, men når vi laver kasserapport, så... Det er så stort med integrationen, nemlig. Ja. Men der, når de vælger her at betale, så kan de vælge, hvordan de betaler, ikke? Om de betaler med Dankort, eller MobilePay, eller kontant. Men du får ikke nogen trigger-GPI fra Dankort til Dankort? Nej, det gør du nemlig ikke. Så der har du så din egen, du selv skal. Den del har de ikke noget nu, desværre, men det vi håber, det snart kommer. Men den det sagde Anvil også for halvandet år siden. Ja. Men det er det her system af alle de, jeg tror, de har været 5-10 stykker igennem. Det er det, der er kommet længst. Og kan vi til de udskrive, at de får den der fælde igen? Ja. Okay. Og det er en engangspris, det her. Okay. Så, og det koster 64 dollar som engangspris. Ja. Så der er ikke de her månedlige abonnementer. Og så kan du så integrere med for eksempel IEX over til Economy. Så du har det kørende også. Ja. Så det, men det har jo intet med elementer at gøre. Men... Men det er i hvert fald rigtig, altså det er det bedste indtil videre, men der er lige den der Dankort udfordring. Det er sådan en, jeg synes også, at det er svært at lave den ting, at lave den ting. Hvis man har lange produktnavn, og har en 80 cm bombe, og man er der 15 cm bombe, så generelt så lange produktnavn er bare altid et helvede, men ja. Men i modebranchen, hvor mine kunder kommer fra. Og det har de jo også, altså nu skal jeg se, om jeg kan, det har de jo også her, kan du se, ikke? Armbånd 3x, Marie, Louise, siger, og det skal op i tidslinjen, så vi kan få noget god SEO på det. Ja. Vi har også stylet, vi har brugt en del timer på stylingen af den. Og jeg tror, det vi har løst, er simpelthen, den går ud på to linjer, ikke? Og så laver vi bare lidt mellemrum, så det er tydeligt at se, hvad der er hver linje. Så, men det er svært, når der er. Jamen, det er jeg glad for, du siger. Men det har vi klaret med CSS på bomben. Ja. Så. Jeg har selv siddet og brugt den til, altså en lille uge har jeg siddet og brugt på den, så sidst jeg fik indgivet af den her, at Anvil lovede hjemme, så gjorde han det ikke, og det gik ind under lorten på jordet. Og... Okay, altså nu har vi sat den op til dem her, de kører med den og arbejder med den hver dag, og så er vi i gang med at sætte den op nu til en anden tøjshop, og der har vi faktisk bare kopieret alle indstillingerne, fordi det er jo ikke noget, der er nogen, der skal se ud over dem selv, ikke? Så det har været nemt, så skal vi bare designe bokken og de her labels, de skal bruge, ikke? Fordi de skal have et andet design. Så er vi jo kunne klare det på meget, meget få timer i forhold til den første gang. Så. Hvor kom jeg fra? Det var de her elementer ting. Jeg ved ikke, om denne her det er lavet med sådan en dynamic condition. Show height. Jo. Jeg tror faktisk, den der show height, der kom lige til at tænke på, den er under avanceret, når vi har valgt de der dynamic elementer. Så står der her, show height, show when condition meet, og så kan man så sætte nogle conditions. Ja, det er ikke standard element. Er det ikke? Nej. Det tror jeg, jeg fik på. Okay. Jeg mindes ikke, at vi har noget med der ikke skulle være det. Men jeg skal nok følge op på det, men jeg tror, det er... Jeg vil meget gerne have, at du kommer og siger til, når jeg ikke er rigtig på. Ja, nej. Det er jeg lykkelig for. Jeg dobbelttjekker lige med Frederik, sådan så, at vi er sikre. Ja. Så, men jeg mener altså bare, det er, at lige så snart du vælger en dynamic condition, så kan du vælge den der over og under avanceret. Så det er som sagt Frederik, der sidder mest med det. Så det kan også være, det er mig, der tager fejl. Altså som sagt, vi laver alle mulige elementer, og der var faktisk lige en enkelt ting, jeg rigtig gerne vil vise jer under de der skabeloner, fordi bum, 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 nogle gange så
har man brug for nogle af vores skabeloner på denne her side. De indeholder mere end et element. For eksempel er der sådan en se alle vores oplevelser her. Den skal jo meget gerne vises med det her. Og i det øjeblik, man har sådan et ekstra element der, så kan man faktisk ikke hente det ind, bare ved at hente en global widget. Jeg kan vise jer her, hvis vi går herop, der kan I se, at vi har en del global widgets til denne her side. Ikke? Og det er sådan set bare, at hvis vi for eksempel har titlen her, så kan jeg vælge, gemt som en global. Og så bliver det så gemt, så kan man kalde den et eller andet test. Bum. Sådan. Så kommer der, jeg ved ikke om det kommer ind med det samme, eller om vi lige skal læse sig sådan. Så vi har lært kraftigt der. Jo, test, den ligger allerede der, ikke? Så kan man lave nogle elementer, som du kan hente ind alle steder. Udfordringen ved de her globale elementer her, det er, at det kun er ét element, du kan hente. Så i det øjeblik, du for eksempel har, som på den anden side her, hvor at jeg har to elementer, jeg har både den der slide-ting, og så har jeg en knap, så er du nødt til at gemme det som en skabelon. Og så kan du hente dem ind om via skabeloner, som jeg viste før, enten via mappen, eller ved at hente skabelon ind i stedet for en global. Men hvis det bare er et enkelt element, så har vi lavet rigtig mange af de der, hvor vi gemmer dem som globalt, fordi så, hvis du har sat alle indstillingerne for, hvordan en knap skal fungere med farver, eller på nogle af de der cirkler, eller et eller andet, gem det som en global. Også selvom det allerede er et element, der findes, som du bare har været inde og sætte nogle tilpasninger på, gem det som en global, så har man ligesom gemt det element, så du ikke skal til at sætte alle indstillinger næste gang, du hiver det ind. Så kan man bare gemme det på den måde. Og det er jo kun et brug, at man kan lave globale widgets, ellers skal man få nogle skabeloner. Godt, du siger det, fordi det, ja, jeg tror aldrig, jeg har prøvet gratis versionen. Det er i hvert fald mange år, meget lang tid siden, hvis det er. Så, men det er i hvert fald globale widgets, de er super lækre. Det er bare kun en enkelt dele, men de kan altså også virkelig være rare, især når du, vi henter jo tit nyheder ind på alle mulige forskellige sider, ikke? I et bestemt design. Så er det bare rigtig lækkert, at vi ikke skal sidde og designe den hver gang, vi henter den ind og sige, den skal ind tre kolonner og tre ditten og bum. Men den bare ligger i indstillingen første gang, at du ligesom har det på det, og så gemmer den. Jeg skal lige se, om jeg har noget på min liste. Jo, shortcodes. Det er altså også en rigtig, rigtig god ting ved dem her. Hvis vi går ned under de her skabeloner, der er shortcodes herude. Er der mange af jer, der er vant til at arbejde med shortcodes? Ja, det er genialt. For eksempel vores åbningstider, når de skal sættes ind forskellige steder, så kan vi lave et globalt element, hvor vi bare sætter en shortcode ind, hvis vi for eksempel har en åbningstid et eller andet sted. Ikke? Så en kombination af alle de her dele, der er det altså rart, at vi lige har nogle shortcodes, vi kan sætte ind rundt omkring i de her skabeloner også. Så det skal I... Det er også en god ting at vide. Så tror jeg ikke, jeg har sådan meget mere mapper-afsnit. Bum, bum, bum. Ja, det er en tekst. Så, har I nogen? Jeg tænker lidt på at vise en custom-post-tegn. Jo. Bare, hvis du ved, sådan en, jeg lavede, hvor man som bruger banken sætter sig op, hvad kan man fylde ud? Ja, ved du hvad? Altså, mener du selve... Hvor supermøsmål er, hvornår det er på laboratoriet, skal udbygge dig det, og så tror jeg, ved du hvad, jeg tager lige en anden en, men jeg tager en, der er lidt nemmere. Jeg tager en aktuel, fordi det er ret simple, fordi ellers så kommer der mange felter. Men de her aktuelt, det er en post-type. Det er dem, de der firkanter med højt format billede, som bliver vist på forsiden og alle undersider. Og der er titelfeltet. Så kan vi her vælge, hvad den skal linke til, og der kan jo være mange, så man kan lige sortere og sige, vi skal lige begrænse det til bare at vise indlæg. Og så klikker vi den over, den skal linke til. Ikke? Så vælger vi noget kategori, og det er fordi, nu skal jeg lige vise jer, det behøves ikke at være, men det er der her, fordi i princippet så kan de der
som nu er orange og alle sammen valgt til observatorer, de ville kunne være noget andet end for eksempel observatorier. Så det kunne også være livet eller et eller andet. Så skal vi vælge et udvalgt billede, og der har vi så sat nogle mål om, at det skal være de her højformatsbillede til lige præcis det her. Og så tror jeg egentlig, jo, så skal der være uddrag til den der lille tekst dernede. Så her skriver vi, her er et uddrag. Det var sådan set de felter, der er på aktuelt siden. Så de tænker ikke over opsætning, farveudvalg eller noget. Så trykker vi udgiv. Og så skulle vi meget gerne, når vi opdaterer her. Måske lige vente på, at den anden har udgivet. Så kom den der. Og sådan, sådan bare noget. Så her skal de egentlig ikke, vi skal ikke ind og vælge farve og sådan nogle ting. Vi skal bare udfylde de her felter. Og alle de her post types er meget, meget individuelle. Nu var det her for aktuel. Så er der for FAQ'er. De ser lidt anderledes ud, fordi der kan de både uploade billeder og videoer inde i selve FAQ'en. Der er også overskrift og sådan noget tekst. Så kan de vælge billeder og videoer. Og så er det sådan, at der er noget, der hedder FAQ-kategorier. Og det er fordi, at vi har lavet det sådan, så at det kræver nok, at vi ser siden. Vi har rigtig mange FAQ'er, og på den her side kan vi se nogle af dem. Og så er der nogle af deres undersider, hvor de vælger at få vist nogle andre FAQ'er, og måske også nogle af dem her. Og det styrer vi simpelthen ved, at de vælger en kategori, så kan vi sige, okay, det skal lægges under den, der hedder åbningstid og priser og parkering måske. Ja. Så når de laver en FAQ og sætter den der, så vil den blive vist under den. Men det kan også være, at hvis de vælger den, der hedder forside eller booking, så bliver den lagt på den side også. Og de kan bruge den der kun i langt. Det er stadig også relevant. Det er også fejl. Og de kan bruge den på flere steder, hvor de er relevant. Præcis, ja. Så det er sådan set deres FAQ'er, hvor de har de valgmuligheder. Så har vi, altså der er jo et hav af post-type, men alle sammen er bygget meget, meget forskelligt op. Hvis vi tager sådan en som hvis vi tager sådan en som deres events, den er lidt anderledes, fordi det der faktisk er med hele deres eventside. De har to typer events. Og der har vi faktisk kun lavet én type event til den. Men de har noget, der er reelle arrangementer, som simpelthen kører med lidt mere info om et arrangement og billede og tekst, og hvor man kan booke, købe billetter og sådan nogle ting. Der får man lidt mere info. Og der er der godt noget der har en lang titel. Men det er den ene type events, de har. Så har vi så har de noget andet, som hedder dagens program, fordi det synes vi også er rigtig relevant. Og vi har mandag, så vi skal lige bladre et par gange. Vi skal lige over. De har kun åbent i weekenden. Og vi er ved at lave en anden type kalender, så der ikke skal bladre sådan her, fordi det er ret træls. Sådan, der kom vi til en weekenddag her. Så er der en anden type arrangementer, som ikke bliver vist på arrangementsiden, men kun på dagens programside. Alle arrangementer, der også laves som reelle arrangementer, bliver også vist på dagens programside, hvis det er aktuelt på den dag. Men der har vi så sådan en side her, hvor at, alle de arrangementer eller events, som vi har på dagen, bliver vist i rækkefølge. Når de opretter, så tager den her faktisk udgangspunkt lidt i åbningstider. Så den side, så før, den hænger sammen med åbningstider, det gør events også. Det kræver lidt mere kode, det er ikke Elementor-funktioner. Så det vil faktisk sige, at hvis de lægger et arrangement på en dag, der ikke er åbent, så den side, I så før, hvor der stod, at vi har lukket i dag, den vil blive skiftet ud med selve arrangementet, hvis der er åbent den dag, som vi har tilføjet et arrangement. På et arrangement, så tilføjer de en overskrift, så kan de skrive en masse tekst, så kan de vælge dato, tidspunkter, både start og slut. Så her kan de vælge, om den er en dagens program. Hvis de sætter kryds i den, bliver den ikke vist på arrangementsiden, så bliver den kun vist i dagens program. Hvis der ikke er kryds i den,
eller hvis de ikke har valgt den, så bliver den vist væk steder. Vigtigt at tage. Der er også mulighed for lige at vælge, at den er udsolgt. Og om det er gratis, og nu ved jeg ikke, hvad det der det er. Ups, der er opstået en fejl. Et eller andet, der er læst forkert ind her. Men der kan sættes adresse og maks antal deltagere og sådan noget. Jeg ved ikke, om det er min... Det er allerede en kopi, der måske er nogle ting, der ligger. Det kan godt være det. Men der er i hvert fald alle de her forskellige ting, og du kan også igen vælge kategorier, aldersgruppe, billede, cirkel med link. Om linket skal åbne en ny side, samarbejdspartnere. De har et ønske om, at nogle gange skal de kunne skjule deres topbillede. Så der har vi lavet en funktion på alle deres sider, at de kan skjule topbillede. De har også et ønske om, at på nogle sider kan de vælge, at det er en video, der bliver vist i stedet for et topbillede. Så det har jo også været en funktion på alle deres sider. Og igen, så har vi, at hvis at de kan vælge, hvad for type FAQ'er skal der vises på denne her, det her arrangement, hvis der er særlige FAQ'er, der er der. Og det er så skabelonen for at lave det på. Der har vi lavet en custom post time, der hedder event eller arrangement, det kan jeg ikke huske. Og så har vi sat custom feed ind, alle dem her, custom feed. Ja. Og så har vi så bagefter bygget selve template-skabelonen op i elementer til arrangementer og til dagens program. Så der er to skabeloner til denne her post time. Vi kan også sætte andre elementer, Altså, det er jo custom field, der bruger vi de der dynamiske tags. Okay. Så det gør vi ikke. Jeg tænker ikke på indholdsdelen, på designdelen. Ja, der bruger vi faktisk bare Elementors funktioner. Der er en få gange, hvor vi går ind og laver noget CSS og sådan noget, men for det meste, så vil jeg sige, at Elementor har så vanvittigt mange muligheder. Så det er sjældent, vi behøver andet end bare at bruge Elementor. Vi har et enkelt tilfælde, hvor vi har været ude i... vi skulle lave en side til den her tilgængelighed. Vi laver ret meget sådan tilgængelighedsarbejde. Min tidligere arbejdsplads, tilgængelighedseksperter. Så deres side skal være tilgængelig, fordi det nytter ikke noget, de laver tilgængelighedsundersøgelser og ikke være tilgængelig. Så den har taget lidt mere tid end bare at lave i forhold til, hvordan det ser ud. Og vi har så ikke bestemt design, men de sendte os et design, hvor der skulle være denne her skrå. Og nu er denne her lavet for noget tid siden, og egentlig er det super nemt at lave skrå ting i Elementor. Har vi efterfølgende fundet ud af? Det vidste vi ikke dengang. Så det jeg gjorde her, det er, at jeg har sådan et Envato Elements konto. Og der har de jo rigtig mange design templates. Og der fandt jeg en template, som jeg indlæste ikke på det her site, fordi vi får rigtig meget lort med ind igen, når vi henter sådan nogle templates. Men der fandt jeg denne her, en template, der havde sådan en skråstreg, indlæste den, og så gik jeg ind og så, hvordan de havde lavet den der, og så lavede jeg det over på sitet. Så jeg vil sige, at de fleste ting kan laves i Elementor. Det er ikke altid, vi ved hvordan, så prøver vi at finde nogen, der har lavet det, og så kopierer det. Men jeg tror ikke, det er særlig meget, vi har lavet, hvor det ikke er lavet via Elementor. Nej, så... Vi laver... Jeg har ikke selv arbejdet i Elementor, men så vil du kunne downloade eller købe tilbygge ekstra elementer ind i Elementor. Kan du også. Ja. Og for eksempel, så da vi startede med at skulle lave observatoriet, så de havde rigtig meget i deres... bare deres logo, kan I se, det er det her runde tekst. Og da vi startede med at skulle arbejde med det, der var de her, at man kunne lave de her runde tekst, ikke en del af Elementor, men det er blevet. Vi var en dag fra at købe et plugin, der kunne det, da det lige pludselig var en del af Elementor, så det var meget heldigt. Jeg synes, Elementor har fået lavet rigtig mange funktioner inde i deres helt almindelige pro-version. Så vi har nogle af de her tilkøbs, vi bruger den stort set ikke. Så det er meget lidt, at der er behov for det. Men det var faktisk en af dem, hvor vi sad og tænkte, hvordan laver vi rundt tekst og sådan noget ting. Men alle de der ting med, det sådan flyver ind og sådan noget, det er Elementor, vi prøver at begrænse det, der hader flyvende ting, ikke? Men det er simpelthen Elementor-funktion. Og det der kort der, det var også Elementor. Hvad var det, du sagde, man ikke kunne, at det er WooCommerce-elementer, man ikke kunne i Elementor? Køb kursiden og kassesiden. Der er endnu ikke mulighed for at lave en Elementor-skabelon til det. Det har de også fået lavet. De sagde, at jeg tænkte, fordi jeg plejer at bruge et andet værktøj til det. Nu går jeg lige ind og kigge, når vi er brugt.
Det ser ud som om, det er Select WooCommerce. Okay, vi sad i går med det. Jeg tror, det var i går. Nej, i fredags med det. Og så synes jeg... Jeg har også bare så på den ene, og så har jeg elementer rundt om. Ja. Fordi, og så har jeg lavet CSS, jeg altid bruger for, og det er en cut-up for... Men for eksempel alle de her felter, altså du... For eksempel, så kan vi jo, hvis vi laver en skabelon, så kan vi jo bruge elementer af skabelonen til, hvilke felter skal benyttes og sådan noget. Det kan vi ikke erstatte på kassesiden. Endnu. Nej. Så vi kan ikke bruge elementer alene på en kasseside. Nej. Så ja. Jeg synes, det kan være, det er nogle af de andre, jeg bruger. Ja. Nu bare, jeg har, altså, Kokobørk kan jo, hvis det bliver mulige filter. Ja. Altså, vi stejler jo alle, altså, arkivsider og produktsider og sådan noget med elementer. Så det er bare lige præcis de to sider, har vi ikke... Vi stejler dem og tilpasser dem, men det er ikke via elementer, vi går ind og bygger dem op. Så på samme måde som... Nej, altså på den kundvalgssiden, den har jeg så brugt. Men den kan, der er så nogle ting, så kan jeg ikke finde ud af at gøre med... Der er kommet en ny kundvalgs-blogs, hvor man kan... Den er nemlig ret god. Den har også, ting og sådan nogle ting. Men den kan jeg ikke stejle i elementerne. Og du vil ikke sejle med elementer, men du skulle have stemt på Gutenberg og resten sejle på elementer. Men det har jeg så også gjort, så har jeg bare gået ind, så har jeg sejlet kolonnen. Det er jo ikke så ulovligt, som at have to kændspillere også, for den ene er bygget ind. Nej, altså jeg vil også sige, at der er jo nogle ting, hvor vi så bruger Gutenberg. For eksempel lige præcis på deres sider her, alle, det er simpelthen, de vil rigtig gerne have, nu skal jeg lige... Den der, tror jeg, var et godt eksempel på det her med tekst over og under en billedslider inde i selve elementet. De har det tekst før, og noget tekst efter. På mange af deres sider har de det tekst, der er før, sat ind som en manchet tekst. Men nogle steder, så vil de have den der billedslider længere nede. Og hvis vi skal styre det med felter i Elementor, eller i Custom Fields, så skal der være flere felter, altså sådan tekst før billedslider, og så tekst efter osv. Det bliver meget kompliceret, så lige præcis på deres oplevelser, når de skal have en billedslider ind, så bruger de Gutenberg-elementet til billedslideren. Bare sådan, så der er nogen... Og så bliver det vist på den der måde. Ja, så kan de selv vælge, om de skal lægge der, eller her, eller hvor de nu vil have den, skal ligge henne i den tekst. Fordi ellers så bliver selve tekstfeltet, hvor den billedslider skal ligge, lidt for låst for deres behov i hvert fald. Så der har vi løst det ved, at lige præcis det ene Gutenberg-element ud over teksten, har de fået lov at bruge, det lyder så, de har jo lov til at bruge lige, hvad de vil, men at lagt med ind i deres... Hvordan er de der felter i de der custom fields, hvor de må, fordi at de har jo alle som prøvet, at kunder har lagt ind, de har ikke ind på Word og en masse kommentarer på Word, og... Vi fortæller altid, at det gør man ikke. Du, enten så tager du dem lige igennem en notesblok, eller også så tager du tekstfeltet, og så bagefter går du over og vælger. Det kan man godt, men de opdager meget hurtigt, og lige præcis, altså, jeg vil sige, vi har nogle kunder heldigvis, vi har rigtig mange kunder også, hvor vi ikke lærer det, og hvor vi så påpeger det, men vi har påpeget det nok gange, vi følger den, når vi overdrager en side, hvis ikke vi har mangel, så følger vi den alligevel i en periode, og hvis vi ser det, så sender vi lige en mail, hey, vi kan se, I har kopieret ind, vi havde for eksempel Fiskerimuseet i Esbjerg, den har vi ikke længere, men de har den gået over til et helt andet system, men de gjorde det, så ofte, og faktisk så skrev de tit til os, hvorfor ser denne her sådan her ud? Og vores standardsvar var, fordi jeg kopierede direkte ind og koden med, ikke? Vi lærte det heller ikke. Men de kan jo se det, og så må vi jo sige igen og igen. Det er kopieringsvej. Så det er bare jo lidt... Men altså, så vidt muligt, tekstfeltet, ikke? Det burde WordPress ikke kunne genkende til måde. Det er lige så godt. Problemet er jo, at hvis du har formateret noget og skrevet det med en anden font eller kursiv, den kopierer jo det hele. Altså, en søgsøgte nok ved, at hvis du kopierer direkte ind i Gutenberg, så smidtbygger du det og laver det til overskrifter osv. Jeg har nemlig så prøvet at tjekke HTML'en. Ja. Der er ikke nogen mærkelig kode. Nej. Så jeg skal ikke kunne sige det, for mig så ligger det bare i vanen altid, ja. Og så det... Jeg har nemlig nogle gange, hvis du skulle gå stærkt, og så tænkte, ud mig, og så tænkte, lige gå ind og tjekke HTML. Nå, den skulle da tage dig fint ud. Ja.
Men det kan jo være, at det er en af fordelene, at kunne være personen til at blive frustreret over hele mænden. Fordi bare det der, hver gang jeg skal ind og tjekke koden, så sidder jeg altid og leder i Gunnberg. Men det bliver jeg næsten ikke arbejder i Gunnberg. Det er bare... Frederik er også glad for det, men kun hver gang jeg får en af de der opgaver, hvor jeg skal lave, så sidder jeg og banner, og så sidder Frederik og griner. Så det ender sådan altid med, så siger jeg, så får du den bare, så tager jeg noget andet. Så det har han styr på. Jeg sidder med så mange andre ting, så der er nogle opgaver, han laver, og så er der nogle, jeg laver. Og han får primært bunden med opgaverne. Så, men, jeg skal jo. Altså, man bare kopierer tekster ind, så det kan jeg godt, ikke? Men ellers så er det ikke det, jeg bruger mest. Også fordi vi laver det så simpelt med de her custom field. Der er jo ikke den helt store behov for at lave store seje ting i bunden der. Så. Yes. Så det jeg synes, for mit fællesskab er bare, at trods af elementer, alle muligheder, der er, og drag and drop og fejl, at vi alligevel har så meget fokus på at lave de her custom post times og advanced custom post times. Det er godt forstået, men det er meget sjovt. Det er jo faktisk en firmafilosofi, de har. Det skal være nemt for kunden, ja. Og de skal have en side, der er langtidsholdbar, og hvor designet ikke rydes. Ja. Så jeg må jo bare ikke i designet også ude og tænke på indhold, og det er jo nogle gange. Ja, så men altså det er jo, jeg vil sige, vi laver jo stort set ikke en side, hvor vi ikke starter med først at sætte indstillingerne, altså farvetyper, skrifttyper osv., og hvor vi så ikke starter, altså så det næste vi gør, det er oprette sidetyperne. Og så begynder vi at tænke design. Men vi kan faktisk, og det nu sidder vi med den der pumpeside, der har vi gjort i et halvt år. Og de kan ikke forstå, at vi ikke kan se noget. Og det siger til dem, det er fordi, vi ikke har noget indhold fra jer. Og jeg har sendt, de har alle sidetyperne, de har bare ikke... Det eneste, de har sendt ind til nu, det er medarbejdere. Så der er kun medarbejdere, vi kan se. Og det er simpelthen fordi, jeg kan ikke lave et design, når ikke jeg ved, hvilke felter, der er behov for, hvor meget plads. Fordi der er nogle felter, vi skal jo være et sted, hvor der kan være god plads til dem. Og så er der nogen, der altid vil være små, faste, som behøver mindre plads designmæssigt. Så der er sådan hele den der proces i, hvor starter man henne, ikke? Og det er simpelthen start med at designelementerne får nogenlunde på plads. Hvis du ved, der er nogle særlige farver og skrifttyper, de gerne vil have, så kan du godt plukke dem ind. Lav sidetyperne og felterne, og så kan du begynde at lave designet. Men det kræver altså, at du har minimum én, det siger også den. Ikke fordi I skal lave alt indholdet, hvis det er sådan, at de skal starte forfra. Bare én af hver sidetype, ikke? Sidetyperne, det er... Det er for eksempel... Det var den der er mange kurser. Det kan være aktuelt pressemeddelelser. Det er nok mere pressemeddelelser, nyheder, oplevelser, booking, skoler, medarbejdere, events. Ja. Og det er så der, jeg sidder og siger, okay, vi har en tid, der er aktuelt, der skal have fedt, der er med tiden, der skal have fedt med en eller anden dato. Vi tager simpelthen et møde med dem, hvor vi simpelthen vi snakker rigtig meget, hvordan skal menuen være, og er der så nogle sider, der er i samme stil? Altså, prøv virkelig at være pædagogiske, fordi det er en lang proces nogle gange for dem at forstå det her med samme stil. Det er bare sådan en ting, som der er forskellen på en oplevelse og en skoleside på de her to. Ikke? Det har været en lang snak med dem, og til jeres skolesider har I behov for nogle helt særlige elementer. Nu skal vi se her. De har behov for sådan noget som, hvilke krav der er fra undervisningsministeriet til nogle ting, ikke? Skal vi gå lige vise jer, så I kan se, hvad jeg mener her. Om lidt. Skole. Se, der har vi en af de lyserøde sider. De har altid et afsnit med inspiration, det er links, færdigheds- og vidensmål, konkrete læringsmål. Så de har sådan nogle faste felter, der er vigtige for dem her. Det er ikke faste felter, der går igen på alle skolesiderne, fordi læringsmålene er forskellige fra hvad klassetrin og sådan nogle ting, du har. Ikke? Så derfor så går vi igennem med dem. Okay, hvad er ensartet sådan strukturelt mæssigt på jeres sider, hvis vi tager skolerne. Hvad for felter har I egentlig behov for at kommunikere ud her?
Og vi kigger jo altid deres gamle side igennem og siger, at vi kan jo se, der er for eksempel et arrangement, der er jo altid en dato, der er altid et sted, der er ofte. Det er jo ikke, fordi det altid skal være, og de ikke kan lave et arrangement uden der er et sted. Det kan blive påført senere eller et eller andet. Men som udgangspunkt, sæt så mange feltmuligheder op som muligt. Det er altid svært til for felterne at fjerne eller undlade at udfylde. Så vi skal helst have så udførlig en liste med, hvilke felter I har behov for. Og det hjælper vi dem ret meget med. Nogle, der er det super nemt, og nogle, der er det virkelig svært. Så vi beder dem som regel op, hvis de skal lave en ydelsesbeskrivelse af noget af det, de laver, eller en case. Prøv at tage jeres mest besværlige case, den hvor der er allerflest informationer, og så beskriv det. Fordi så finder vi ud af, hvilke felter vil være nogenlunde generelle for alle jeres case. Men det er simpelthen der, vi starter, inden vi overhovedet når til at designe og lave noget, de kan se og sådan noget. Det er simpelthen at få styr på strukturen, fordi det er essentielt, hvis vi skal arbejde med elementer og skal under. Ja. Hastigheden på den slutsiden. Ja, det er meget individuelt. Ja, det er meget individuelt, jeg forestiller mig. Ja. Er det blevet en gang for det år siden advaret, hvor brugende elementer, fordi det var meget langsomt? De har gjort rigtig meget ved det. Ja. Så vil jeg sige, hvis man vælger det rigtige webhotel, og igen overvejer, hvilke andre elementer du bruger på siden, eller plugins du bruger på siden, ja. Hvis du sætter de rigtige cache-systemer, CDN op, hvis du sørger for, meget, meget vigtigt, at forklare dem om billeder. Ja. De her, de vil super gerne have, at de bare kunne redigere deres billeder på siden, der vil sagt no-go. Det skal de simpelthen ikke, fordi så lægger de jo nogle kæmpe billeder op. Og selvom man har småsprog installeret, så hvis du lægger et 36 megabit billede op, så kan du altså ikke få det ned på under 300 kilobyte. Det er bare ikke muligt. Hvis du lægger et 300 kilobyte billede op, så kan du godt få det ned på 72 kilobyte. Altså sådan, så det er vigtigt lige at fortælle. Så derfor laver vi også på denne her NCM-side denne her med billedinformationer, ikke? Og vi lægger også, den vil lige nu at lægge ind på deres videovejledninger, en video af, hvordan de har valgt pixler, fordi at det er gratis. Du skal ikke downloade noget på computeren, og det er forholdsvis simpelt. Så vi har valgt at lave videoen med pixler om, hvordan kan de beskære deres billeder og gemme dem i en lavere opløsning, og stadig at det ser pænt ud. Så den lægger vi ind til dem, og giver også en vejledning i det, når vi underviser dem i siden. Og så skriver vi størrelserne her på hvad vi anbefaler at det ved mål. Det er for mig en stor ros for at lave sådan en side. Nu sidder jeg sidder og uploader nogle ting til kommunen til min side. Og jeg har altid glemt, hvor stort det billede skal være. Og jeg har selv skrevet det ned og sådan noget, men jeg kan ikke engang selv finde de steder, hvor jeg skrev det ned. Nej. Og det er jo vi jo med masser af vores kunder. Der har altid en bølge for langt. Ja, men jeg vil også sige, at jeg brugte elementer for nogle år siden, men jeg holdt op med at bruge det, fordi jeg blev simpelthen ikke produceret på formålet. Men, og jeg, det var det gang, at jeg tog et eller andet projekt. Jeg ved ikke, om jeg er blevet bedre i min version 3. Men når jeg siger det, så synes jeg stadigvæk, at det er udfordringer. Ja. Altså, jeg vil sige, der hvor vores største udfordringer er, sådan en her, den lukker faktisk rimelig hurtigt, sådan en her gør også. Det her udfordring er, at det er for eksempel videoer og billeder. Det er dem, der er tidsrummet. Det gør de. Selvom de bliver hentet fra YouTube, så skal de stadig indlæses. Så de tager stadig tid. Så vi har en, det er ikke os, der har lavet den, det er, hvad fanden er det, de hedder? Vi har en anden kunde, som selv har lavet deres side, og der har de giffer, og de har billeder, og de har videoer. Og selvom videoen ikke ligger på siden, så kan vi se, at når vi hastighedsmåler, at den er vanvittig langt sammen henten, fordi de er så enormt store. Så de skal også komprimeres, selvom du henter dem eksternt. Men jeg vil så også sige, det hvor man også henter noget, det er lidt tracking på, man ikke det hjælper helt vildt. Og det er nok også det, der sker med en YouTube-video. Er der for det også noget, du skal tage stille til? Men altså, jeg ved, der er nogen, der har lavet noget, så du loader videoerne 5 sekunder, eller 3 sekunder, efter siden er loadet, så du lige når for ude siden og faktisk nå på. Men der er bare nogle sider, hvor at når du for eksempel har valgt, at det skal være det øverste element, som her, ikke? Ja, så kan man jo starte med et skiltbillede. Og det har vi har altid et forvaltning, ja. Men derfor er det stadigvæk, de
brokker sig, hvis ikke at videoen kommer ind med det samme, og folk ser det der billede først. Det synes de er mega træls. Så derfor kan vi ikke rigtig. Vi vil hellere bare have, at de, hvis de skal det her, sørg nu for at for det første have nogle ordentlige server. Jeg vil sige serverne, alfa og omega. Det er simpelthen så essentielt. Jeg tænker mig også, at nu er det jo sådan, at vi skal lade på vores mentation. Virkelig er det. Så vidt som en lille det må jo være løsning, må jo være at sige, at det er selvfølgelig det rigtige værktøj, men det må jo være det og så må man så sørge for, at det er selv og kraft nok til at drive. Og vi går jo altid ind i afleveringen, så går vi ind og tjekker via pingdom og de forskellige, og ser, okay, hvad er det for noget, der ikke performer godt, og så går vi selvfølgelig ind og optimerer så meget, vi overhovedet kan på det. Så der har heller ikke været helt særligt helvede, hvis det er temaet, der måske er. Ja, men og der er temaet, hello-temaet er jo ikke særligt tungt, fordi nej, der er jo ikke noget. Med de page-ranks, som der kommer i langsomme tider, fordi selvom du så har et bortvalgt billede, så jeg så også, at der nogen til at få lavet det til en gift. Hvis det ser ud som om, det er faktisk lige for starten af den, og så får du sådan en laserload eller noget andet, hvor det kommer senere hen, videoen, som så ligger inde under. Men Google, det er jo bare nogle hjernbølger, der mægler gør, altså ikke menneskerne, men maskinen. Så den tænker bare sådan, det går jo tid for, at den lukker, så får man en dårlig pick-track, og så er SEO'er man dårligere. Jeg har i hvert fald haft noget med nogle af de der videoer, jeg har i hvert fald taget med, den bevægelse er lækker. Og vi kan godt lave noget, men så hellere lave faktisk, det er det næste, har jeg prøvet, og ikke har så på, at det er vigtigt. Men til andre, der har haft store større, så jeg selv har filmet mig til. Men så lave det bevægelse, vi har, det der fanger vores øje. I stedet for at lægge en tung pick-track med pizza hele vejen rundt i Excel. Så få de der animationer, som jeg kan få, og så lave dem som første animation. Jeg havde en fashion-kunde, som har hængt bøjler op i forskellige sæsoner. Når man så peger på den, så vipper bøjlen lidt, så man kan se, at den kan man altså klikke på. Altså, jeg synes faktisk, der findes rigtig mange videoer, nu skal vi, som nu igen det der Elementor, Envato Elements. Der kan man hente rigtig mange billeder, videoer osv. Og der synes jeg, at de har ret mange videoer, der ikke fylder nødvendigvis helt meget, man skal lige tjekke, der er stor forskel. Men hvor at det er nogen, der ikke tager alt for mange ressourcer, kører stille og alle de her ting. Ikke? Ja, den hakker lidt, den der. Sorry. Ja, men der er, jeg tror altså også, vi sidder på en lidt skidt forbindelse, må jeg så sige. Men der findes videoer. Og rigtig mange af vores kunder får lavet videoer. Jeg ved, at dem her, de har lige fået lavet en ny, som vi ikke har fået endnu, til forsiden, som skal køre endnu langsommere, og kun lige sådan panorere ind over. Lidt aller det her, men meget mere simpelt. Man kan lave animation nede på forsøg dernede, den får lige et kund, ikke? Jo. Men der kan man jo lave det sådan, så du kan lave hotspot på det. Det vil sige, at når så du kan lave alle mulige hotspots inde på, som ikke er så tunge, når jeg peger på det, så kan jeg også sige, når du lukker siden. Så gør kloret, det vil sige, at jeg får lidt bevægelse, som, og de kunder, hvor jeg har i hvert fald overtaget nogle kunder til at gøre det, så det er blevet, men det bliver ikke en særlig dygtig designer. Men i hvert fald, så har vi fået noget, som så når man parer en når siden kommer op, bevægelse. Ja, og det har vi jo løbende ned over, når for eksempel vi kommer herned, så kommer den der se kort ind og sådan noget. Og den bevægelse kan nogle gange erstatte, det kan også bare blive for meget. Altså både videoer, det der, vi prøver faktisk rigtig ofte at snakke med vores kunder om de her videoer. Altså, er det alfa og omega? Vi kan godt se, det er mega lækkert. Det er bare også mega svært at have de her videoer, fordi det tager bare ressourcer. Så, men vi gør, hvad vi kan i forhold til tidsoptimering, og jeg synes faktisk, altså de fleste af vores sites kører forholdsvis hurtigt. Vi tester i hvert fald altid, inden vi afleverer, så godt vi nu kan. Men det, vi oplever, er den største udfordring, det er billedet. Så jeg synes ikke, at en mentor i sig selv er sløve. Og så anbefaler vi alle vores kunder hos Fiskemester. Der er CDN, og der er god serverkraft, og det spiller sgu bare. Det giver noget helt andet, når vi kan se forskel på, når vi er det ene eller det andet. Så. Ja, du har fået forsøger. Oh ja. Det må man sige. Der er blevet testet mange. Jeg var rigtig glad, at sige på Sidebarn, ja, dem har jeg flyttet fra os. Dem har vi også haft. Jeg tror også, at de lavede deres eget kontrolsmanel. Jeg vil sige, at deres support
begyndte at fejle rigtig meget, synes jeg. Der gik der ikke mange minutter, før man fik svar, og man så gik der lige pludselig halve dag. Jamen, det var nemlig det, ja. Og det nytter bare ikke, hvis du har en kunde ved siden af, og det er en kunde, som sælger for et par millioner i døgnet, så skal det kraftedeme bare op og køre ind. Og det skal bare være noget her, ikke? Og der havde Sitebrand været at bruge, og det lige pludselig skiftede hele deres support om. For det første skjulte de det helt vildt meget, og så blev det bare ekstremt langsomt. Det første svar var altid, at meget hurtigt, at vi vender tilbage. Og så havde de jo svaret inden for x antal tid, ikke? Men det kunne vi jo ikke rigtig bruge. Jeg sad lige under fokus. Ah, smukt. Men altså, nu er vi flyttet over til Kinsta. For det første skal lige sige, hold kæft, hvor har I mange fede, både tutorials, men også vejledninger. Jeg har lige været ude at undervise i SEO, selvom jeg ikke er SEO-person. Vi anbefaler altid at have et ekstern markedsføringsbureau og SEO-bureau. Men derfor kan jeg godt nogle gange fortælle lidt om det, fordi der er noget med, sådan, hvordan bygger du tekstsider og sådan noget. Men der har de altså en virkelig god brugervenlig vejledning til som helt basic at forstå det. De har til alle mulige dele, at har de bare en fantastisk vejledning. Så gå ind og test hele Kinstas nyhedsarkiv der, ikke? Det er bare virkelig mange fede ting. Det er dyrt. Altså, jeg vil sige, du får, hvad du betaler for, ikke? Og vi har nogle få, som... Det kan du komme op på, ikke? Vi har nogle få, som har starter. De fleste har en pro eller en business set. Men det er sådan der, de ligger, ikke? De der 300... Jeg må sige, jeg synes faktisk, nu har jeg ret mange kunder, der bruger sin bil, og de er så blevet startet. Ja. Og, altså ikke i de store, ikke i de to små, men det kunne der være pro, der er jo sindssygt at spare godt. Ja. Og der giver også 100 kroner, men det er stadig ikke til. Altså vi har en enterprise. Jeg kan ikke huske, om det er 600 dollars, men vi har jo en hel masse udviklingssites kørende. Vi har nogle få kunder, vi vil helst ikke være hosting-firma. Men vi har nogle få kunder, hvor vi for eksempel er foreninger, får lov at smide sig ind og alligevel være hos os. Og så har vi to meget, meget store sites, hvor vi fandt ud af, at det gav mening at købe en store her, så dele deres udgifter. Fordi at så har de PHP-brygger nok et begreb hos Kinsta, fordi de faktisk kan dele dem, i stedet for at skal købe to, som så... Så der ligger to meget store. Præcis, så det spiller. Det virker faktisk. Jeg har nemlig også en masse simpelthed, og så har jeg noget, der skal gennem. Så jeg sætter på regne på det, og så også hvis jeg så tager sådan de tre variabler af kvalitet, hastighed og pris, så bare så sige, så er jeg færdig med at regne på det, så fjerner jeg også alt det, der er godt til, den har jeg altså ikke noget til at bruge den, for eksempel. Men der er sådan, som tager det samlede og laver sådan social cost og bonuset. Så selvom jeg også er enig, og synes jeg simpelthen faktisk, så kommer godt efter, der har en fin service og så videre, så hvis vi ser til mentorlæs, så synes jeg alligevel, at jeg har overtaget nogle kunder til at gå på det bruge. Som så siger, men social cost og bonuset er fint, så jeg skal ikke have ekstra, jeg skal ikke have opdrift og alt muligt andet, at jeg slipper for nogle plugins, fordi jeg har dem. Og det gør du faktisk også hos Kinsta. Jeg er ellers meget glad, skal vi sige, for opdrift. Jeg synes, det er fantastisk, men det kan du ikke bruge på Kinsta. Og der er det deres backup-system, men de har til gengæld et vanvittigt godt backup-system. Og super... Nej, det gør ikke. De har deres helt eget. Det er meget nemt. Det er 20 gange nemmere. Der er slet ikke alle de ting, du har. De kører heller ikke mails. Du kan ikke have dine mailer. Der er sådan, men den er skåret helt ind til benet, så den til gengæld 100% optimeret til WordPress. Staging-miljø er super nemt. Nu tror jeg, at de har oprettet den her dag, lige inden jeg kører. Der anbefaler vi, at man bruger Gmail eller noget andet. Ikke? Og så laver vi en image record og opsætter med deres egne. Eller en 365. Det vil vi generelt altid anbefale. Vi tænk nu, hvis du lige pludselig en dag vælger at skifte lidt på tjent, så skal du ikke sidde og rode med alle dine mails, når du skal flytte den. Præcis. Så du sætter bare en netsrekorder. Vi selv bruger Gmail, og de fleste af vores kunder bruger 365. Og så har vi nogle få, som bruger Sitebrand, for vi har stadig en konto derinde, hvor vi selv tager. Er det så det Gmail, eller kan det gå på?
Ja, det koster lidt, men til gengæld så sparer vi op resten, ikke? Så det er sådan, ja. Men der er altså en fordel i vores sidste kunde, hvor vi skulle flytte helt vildt mange mails og tage backup, og nogen havde dem i en Outlook, og nogen havde dem i Thunderbird, og nogen, altså, det var et kæmpe rod at skulle flytte helt vildt mange mails for at lave en ny hjemmeside, som skulle hostes et nyt sted. Og det er bare så meget nemmere, hvis de har de to ting adskilt. Så har vi bare WordPress til kunden, og vi har mails til kunden. Ja, så anbefaler vi, at når vi nu alligevel skal flytte det hele, at vi så flytter til to forskellige steder hen, ikke? Så der er kommet styr på det fra starten. Når du laver en staging-server, er det så sådan, at det bare er en kopi, og så skal du ind og rette noget begge steder, eller er det, at når du så publisher fra den ene, og så kører den så over i... Du kan godt publish direkte over. Okay. Jeg vil sige, det er ikke særlig ofte, vi gør det, fordi mange af vores sider er jo webshops, og der er jo kommet ordre ind i mellemtiden. Ja. Så der tager vi og laver det, og så kopierer vi det over. Men så kan vi lave alle testene og sådan noget i et miljø, hvor vi sætter op, at der ikke må sendes mail og alle de her ting. Og det her, det er Kimstar. Nu skal jeg lige se, jo, det er vores. Vi har adgang til nogle forskellige kunders sider her, ikke? Men det er helt pløje uden om ordrene, altså. Fordi det kan du sagt. Ja, det kan jeg faktisk, jeg ved det ikke. Ja. Det er Frederik, der primært sidder og arbejder på stedet. Men det er nemlig sådan et fjollet problem med de der... Det kan godt være, man kan. Ja. Jeg har ikke prøvet det, fordi det... Hvad? Ja, det kan man vælge. Frederik valgte på engelsk, så jeg bliver altid forvirret, hvis jeg kigger over på hans skærm. Men hvis vi nu tager... hvis vi tager en side, der... Vi kan se, der har... KSBH Live og KSBH, det er så nogle udviklingssider og sådan nogle ting, ikke? Jeg synes, jeg havde et andet. Når der står NCM, så er det fordi, at sider, vi er i gang med at arbejde på, ikke? Så nu tager vi lige denne her. Der er de her valgmuligheder, og der er også analytics-rådning. Men så kan man så se, hvilke domæner, der er koblet op. Der er hele det her backup-system, hvor man kan tage dagligt af team, manuelt system, genereret ekstern på et download. De er ret hurtige om at lave en backup, synes jeg. De er lidt langsommere om at lave et staging-miljø. Så, men er langsomt med det? Jeg tror, nu på feltet, eller observatoriet der, som jeg har stået og vist jer i dag, den tror jeg tog en halv time at lave et staging, en kopi af det. Men det var også et forhold til på site. Det er et kæmpe site. Ja. Så, men jeg er jo typen, som jeg sidder nu, ikke? men det er ja, en halv time. En halv time, så gør det ikke, man ej, det er præcis. Det er bare, når jeg sætter den i gang klokken 14:15, og jeg gerne vil køre klokken 15:00, ikke? Så, men den, altså, den er ikke, de har nogle værktøjer. Jeg synes, de er gode. Man kan genstarte på en, der er sitecache. Hvor vi plejer at bruge det plugin, der hedder Better Search Replace, der bruger vi bare søger erstat inde hos Genstart selv, så der har vi et plugin mindre. Vi har database, eller hvad hedder det? Vi har backup'en, som er et plugin mindre. Vi har tvunget HTTPS. POP-motoren kan vi lige vælge. Så kan vi sætte frem til 8'eren. Så det passer POP-version. Jeg satte til den her side, den er alligevel under udvikling, så den kan godt gøre det. Så står man og tænker, og så om lidt, så er den sat op til POP. Så kan man se forskellige analytics. Og der kan man se... Der kan du vælge alle sites kombineret, og du kan gå ind og se bare nogle af dem, og ja, og du kan så vælge en periode og sådan noget. Og der er forskelligt, du kan gå ned og se, blandt andet se noget ydeevne, der kan man, jeg tror det er under ydeevne, du kan få sådan noget, hvad er det, der trækker tid, for eksempel. Ikke? Hvis vi ved, at der er en side, der har nogle performance issues, så kan vi faktisk her gå ned og undersøge, hvad det er. Og så har de bare en sindssygt god support. Den er her. Og den er så godt nok engelsk, men de svarer hurtigt, og de ved, hvad de laver, fordi de arbejder med WordPress hele sammen. Så de kan faktisk supportere WordPress, fordi ellers så siger vi jo til alle vores kunder, husk nu, webfortæl, det er kun webfortæl, vi har ikke noget med WordPress at gøre. Og, ja, og her der kan de faktisk begge det hele stemme. Ja. Så det er dem,
den kan jeg anbefale. Nu var det ikke, fordi jeg skulle stå og lave salgstænd om Kimstad, men jeg var blevet rigtig glad for det. Så. Yes. Super.